Tenntsygt. Ja, det er ikke vildt, det stemme er blevet lidt dybere på det seneste. Ja. Det er fordi, uh... Min sagde, uh, at han rigtig godt kunne lide... Og oh, det var, den er virkelig træls, den her. Han sagde, at han rigtig godt kunne lide, når det var flere sounds ah, ja. ja han går lige når han lavede det. Mm. Og så tænkte jeg, hey... Vi, vi starter lige med pitch shift til at starte med. Pitch shift. Uh. Uh, dyb stemme og sådan ja. det ja. Nu, det er content. mangler slørt dit ansigt. Det plejer at være. Du skal have et sløret ansigt, når man har den der stemme på TV, ikke? Når de interviewer folk. Ja, altså, ja, det er det, jeg tænker, mm. uh, Og undertekster, for det. Er det, fordi jeg... Nej, jeg tror, jeg tror det er fint. Nej, nej, undertekster. Hvorfor skal jeg have undertekster? Øhm, jeg ved ikke, hvad du tænker. Du ved præcis, hvad jeg tænker lige nu. Jeg ved, du ved, præci præcis, hvad jeg ved præcis, hvad du, du tænker. Du ved faktisk præcis, hvad Og jeg tænker. Ved du hvad? Jeg tror, alle lyttere ved også, hvad jeg tænker. <laughs> hey, stop, stop med det der. Wow, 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 wow. <laughs> men hår er... Det var ja, vildt. den ja. Eneste censur i den her podcast. Det burde... <laughs> <sådan>. <laughs> det, det, burde... Altså, det for fordi, det findes på... Så, äh, äh, nu, vi starter hårdt ud. Ja, ja. For det nækker fælles, der hvis man siger, at det er hårdt, det er nækker. Altså, det, det ja, ja. er hårdt. Det burde være på perker. Perker. Det som ah, så minder det okay. virkelig hårdt. Har, men, men, er det ikke mere perker. sådan meget tryk på P'et i stedet for? Perker, sådan noget. Ja, jeg tror... Åh oh, en ja. polak. Ja, det, ved du hvad, at uh, polak, det, det må du ikke sige i Tyskland. Hvorfor? Fordi det er ligesom at sige uh, perker i Danmark, for, en, uh, for et menneske fra Polen. Nå, men det, det er det jo. også i Danmark jo. Nå, er det det? Ja, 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 ja det hedder polakker. Man siger polakker, ikke? Men det, det, det du, kunne du ikke finde på at sige i Tyskland. Der siger du bare en, en pole, en polen. <laughs> I, måske er det, på, fordi i Danmark, hvis vi siger Polak, ja. så er det nedladende. Er det det? Ja, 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 ja. Hvorfor siger alle det så? <laughs> jeg ved ikke, om du hænger ud sammen med <laughs> mig, og jeg elsker at sige Polak, <laughs> som man vist nedladende måde kalder Polakkerne på. vi siger Polakker, det må du gerne sige, men det er Polak, det er måde du siger det. No. Æ, den her måde, det er, okay. det er den uh, dårlig. Okay, måde. Okay, det er virkelig svært at holde styr på, jo. Mm, ja. Det <laughs> <laughs> okay, okay, det, det. Det, det, kan man godt mene. Ja. Men man sagde også, jeg tror også, man sagde espanjoler i lang tid i Danmark, ikke? Jo, jo, espanjoler. Ja. og det troede jeg også. Det, er også det, jeg vidste ikke, at det er åbenbart ja, jeg åbenbart skal man sige spanier. Ja, men jeg, kender eller. ikke baggrunden, hverken for polak eller espanjoler. Men... Det er fordi, ja, igen, det er den her idé med, at det er nogen, der bliver fornærmet på et tidspunkt, og så sagde man, det kan ikke lige blive kaldt, og så, er det, så har du nu har du allerede noget, du bliver taget over. Ja, eller vi, man kender ikke den linguistiske historie bag udtrykket. Hvad er den linguistiske historie omkring det? Det, er bare et udtryk, jeg bruger nu. Ja, med det der, hvor det er mig i gang med at snakke over der. Ja. men vi, okay, vi, vi to har næsten på samme måde samme baggrund. Altså, vi kommer yeah. fra et arisk land, og vi er <laughs> den bedste race, der findes i verden. Og, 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 derfor, når man kommer til Danmark, så forstår man jo ikke. Altså, det, det er nogen, der skal forklare en, at du må ikke kalde dem spanioler. Speni det troede jeg også, det var. Ja. Jeg troede også, indtil nogen der sagde, det er ledende, så var. Hvorfor? Og så skal de forklare det, fordi øh, mig og min familie har faktisk mobbet den med rigtig lang tid, med at kalde dem spanioler. Så derfor må du ikke... Men jeg har, ja. jeg, har, jeg, har aldrig mobbet den med det. Men nej, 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 nej. Men jeg har brugt, vi har brugt det for meget. Altså, de, ja. det de, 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 de er nogen, der har brugt det for meget, og så skal vi he, må man heller ikke bruge det. Er det grunden? Det virker sådan, altså... Jeg ved ikke, hvor ordet spaniola kommer fra. Nå, no, og det ordet kommer til. Ja. det. Jeg tror oprindeligt kaldte men... Okay, jeg gætter bare, mm. og når jeg gætter, gætter jeg altid rigtigt. Ja. Yeah. Okay, ja. Yeah. Det, det, er, hvad jeg gør <laughs> øh, som en menneske, og jeg er et bedre menneske. Sådan. kan Vi skal ikke eksplosionen lidt lang tid, siden vi har haft den. Æt... <laughs> I, jeg, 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 jeg tror, at, at man, man er bare sådan, så har man så har man set nedladende. Mm. Så en, okay, jeg tror det er sådan En Engang kaldte man Spanioler, mm. ikke? I Danmark yeah. kan man Spanioler. Og så bliver det bare til sådan at, uh, så er Spanioler er noget nedladende. Ja. Yeah. Så bliver det bare sådan med sådan sådan så ned på folk. Det var yeah. Spanioler. Ja. Yeah. Og så og så bliver det til et dårligt ord, ligesom yeah. retarderet. Reddede var et normalt ord, men nu ser man ned på folk, så skal man kalde dem noget andet. Udviklingshemmet. Udviklingshemmet. Og så. For eksempel. Ja. Og indtil udviklingshemmet bliver til et ord, hvor vi bruger det så bliver det ah, et nyt ord og sådan noget. Ja, okay. Jeg tror, jeg tror næsten på den måde, fordi. Mm, jeg tror ikke, du kan bruge udviklingshemmet som sådan, Er du udviklingshemmet eller hvad? Altså, det, du kan ikke bruge det på den måde. Sådan. Tror du? Jeg, jeg kan, tror, de jeg folk, kan... der bruger det ord, ikke har så mange stavelser i. <laughs> så de kan ikke Men... sige det så hurtigt og så nedladende, som de gerne vil. Men jeg kan. Ja, du kan. Jeg kan. Jeg, jeg ja, kommer ja. til at bruge det ned. Jeg kommer. <laughs> jeg, jeg kan. <laughs> det er en udfordring det her. Jeg tror ikke der er nogen Brøndby fans der kan stå på en tribune og bruge det der nedladende. så hvor de gør det, hvor <laughs> Hva... de gør synkron. det er lidt for dårligt. Hvad hvad Hva er det Hva... hvorfor kan de gerne lige... Hva... med Brøndby fans? Åh, oh, du, kan uh, bruge, uh, bruge en hver enhver fodboldklub i hele verden. Mm, du, du brugt europæisk Ør, ørupa, ørupa, fodboldklub. er <laughs> <laughs> de andre mere sådan uh, linguistisk bedre <laughs> end uh, afrikanske, asiatiske, Nej, men, eller ja, ja, jeg kender jo kun uh, vest- -europæisk, eller europæisk fodboldkultur. Ja. Um, og de virker til, at de alle sammen har en fællesnævner, som er den der meget voldelige... voldelige uh, uh, Ja, yeah, fankultur. Ja. Yeah. Um, som du, jeg tror, okay, i Sydamerika ser du det måske også. Ja, jeg føler som om, de er ret voldelige yeah. i Sydamerika Men I Sydamerika også. er de også, uh, de kalder det jo uh, uh. la passion. <laughs> ja, <passionen af laughs> de der derovre, Det er det spanioler derovre. Jamen, det er jo så ikke spanioler. Igen, det er de. Nå, no, okay. Yeah. Altså, jeg kommer ikke, tag det det spansk. Ja, ikke i Brasilien jo. Jeg forstår det godt, men vi skal vi tage der... Se, se, det er det, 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 netpick derhenne. Øh, Heller ikke øh, i fransk-guayana. Tysk team. team, netpicking, netpicking. De er alle sammen... De snakker også tysk i Argentina nogle steder. Altså. <laughs> de snakker rigtig meget tysk. <laughs> <laughs> uh, og i Brasilien. Jeg tror også, det finder en landsby i Brasilien, hvor mm, mm. de tager kun sådan... Uh, ja, og Uruguay, og mm. der er ja. flere hvor, forskellige... Uh... Hvorfor? <laughs> ja, det kan Ja, <laughs> yeah, det... Hvorfor gør du det? det er, nej, nej, nej. Ja, du Who knows? vi kommer aldrig til at finde ud af det. Men de elsker også. Og Tyrkiet elsker de også sådan stab hinanden. Og det mm -hmm. er sådan en knivkultur mange steder i uh, fodboldkulturen. De fodbold, det er mere Det er uh, mere, at hadet til dine modstandere er lige så vigtigt, hvis ikke vigtigere, end kærligheden til din egen klub. Mm. Og det synes jeg bare er vildt underligt. Ja. Altså, i forhold, altså Hvis du ser amerikansk uh, sport, hvis du går på amerikansk stadion. Mm. Så kan du jo sidde med din kammerat, som er fan af Seattle Seahawks i NFL, så kan du se en kamp mod Oakland Raiders, og du kan sidde ved siden af hinanden og drikke en øl og spise en hotdog og være og amerikansk sammen, ja. og, s og så ikke smadre hinanden. Det, det, kan, du ikke, det kan du ikke på et op det Ja, det er faktisk stagene. meget smukt, man kan gøre det i det USA, ja. hvor du, du, du behøver ikke... Det er ikke en fansektion, hvor du ikke må sidde... Ja, præcis. Du kan sagtens sidde ja. over, over det hele og ja. holde med en anden klub. Ja. De er mindre voldelige. Ja, lige der i hvert fald. Alle steder? Ja. Fordi, okay, jeg, jeg, jeg synes faktisk, at europæer irriterer mig rigtig meget. Europæisk, europæisk Nej, fodboldfankultur er, i, meget. Europæer er det mest voldelige... <laughs> I menneskehistorien er det noget mest voldeligt hele tiden. Er det er den er det oh, det største ja, ja. krige, og hver eneste, gang, altså, hver eneste gang, det er næsten et folkemord, det er, ja. det er Europa, det sker, og så er det bare sådan så bliver der dræbt et par mennesker i en skole i USA, og så står man og snakker, hvor var hey, det der, hey, det er, ikke fordi jeg synes, det er, ikke fordi det er okay at gøre det, og det er men, men på en eller anden måde, er det, altså, det, måske er det bare den der effektivitetskultur, kan man sige, fordi, når, når amerikanerne dræber, dræber det måske et par, ti stykker af gangen, imens, mm. når europæere gør det, så, så dør der millioner Ja. Altså, krigen bliver husket, mm. og det er, jo det, er meget, det meget På meget kort tid. Ja, forholdsvis kort tid, vil jeg ja. sige. Ja, forholdsvis det kort der skole, det der skole, skoleskyderi og masseskyderi, det, det, altså, der er jo et skyderi eller masseskyderi hver dag i Amerika. De, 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 trækker det sådan meget langt ud hen over årene. ikke? Nej, ja. de der... Vi bygger freden op, ja. og så går vi amok, så kommer den en krig. Jeg synes, jeg synes, det er som, jeg synes, det er det det, det, det ene ting jeg elsker ved tysk kultur er at de bliver husket på, at det er effektivt. Ja. <laughs> Fordi de var så gode til at altså genocide. Altså den ene gang eller hvad? Den ene gang, og de gør det gjorde ikke særlig godt, men det er sådan det, det, det er tysk og det er, jeg elsker det man giver effektivt, selvom det ikke det var ikke så effektivt, når man skriver, jeg elsker at de I, i har fået den her ja. lille lille thumbs up. Ja. Hvor god I er til at gå all in. Når I virkelig vil gøre noget, så gør I ja, Det er der, man husker effektivitet. Man husker det. den ikke fra alle de andre ting. Hvad har, hvad har I gjort, der er effektivt? Mm, jeg tror, vi er ret gode til at bygge biler. De bedste biler i hele verden. Okay, okay, I er ret gode. Mm -hmm. Japanerne er også ret gode til at gøre det. Ja, men du ved. Hvad? Men det er en japansk bil, det er ikke en tysk bil. Det er rigtigt nok. Det er bedre. Måske det er det bedre. Se det her. Hvad er du egentlig? For jeg ved der er også masser internt i Tyskland, at der er det konflikt mm. mellem uh, uh, Bayern altså, ja, uh, altså BMW, ikke. og så er det, hvad er det, de kan lide? Er det Audi, Volkswagen og, og, og BMW, der hader hinanden? Nej, jeg tror ikke, de. de, de uh, altså, Volkswagen ejer jo de fleste. Jeg tror, at Volkswagen ejer Audi. Ja, det er præcis. Ja, og Porsche, for eksempel. Ja. Og Porsche er fra Baden-Württemberg, Audi er fra Bayern, fra Ingolstadt. BMW er fra München, og Volkswagen, det, de er jo fra Wolfsburg. Det var den by, Hitler byggede dengang. For at Han byggede Wolfsburg? Ja, ja, altså det, det er jo stadigvæk bare, der bor 100.000 mennesker, men de arbejder alle sammen for Volkswagen. Ah, ja. Så, ja. Og okay. deres fodboldklub er jo sponsoreret af Volkswagen. Det er jo ja, det, det, det er ligesom, det. Ligesom, ligesom Bayer Leverkusen, hvis du kender dem. Det er jo firmaet ja, med Bayer, der laver aspirin og øh, alt muligt andet medicin. Det er jo også en by, der bare eksisterer, fordi der er en kæmpe kemifabrik, og så bor der 50.000 mennesker, der arbejder der, ikke? Men siger man ikke lærer noget af den her podcast, der Det kan man bare se. Det kan man se. Det er ja. derfor, vi har tyske team herovre, der kan lære os omkring, <laughs> ja. hvad der sker. Og Niklas Bentner har jo også spillet i Wolfsburg engang. Det er også derfor, jeg ved, det ikke kan lide. Det er også derfor, jeg skulle ja. sige til dig. Det er derfor, at min tanke kom, fordi på et tidspunkt, ville han gerne blive fyret fra ja, ja. Wolfsburg, så dukkede han op i en BMW. Ja, er det rigtigt? <laughs> ja, og det må man på jeg ingen måde jeg ikke, gøre. Det er det mærke, de, de jo ikke ejer. BMW er jo stadigvæk... Ja, og, og, øh, og, det er den værste, ombart. Ja, ja, det kan du godt. ja. Du kan godt dukke op i en Porsche eller i en, uh, i en Audi, yeah. men uh, du kan ikke... Mercedes eller BMW, det går ikke. Nej, det er det, mm. det og det ser ret sejt på en måde, som de viser sig hey, at fuck ja. jer selv. Ja. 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 jeg tror også, at træneren var ret hård dengang. Jeg tror, han, uh, det var Felix Maggart, der var træner dengang. Han, uh, han lå dem træne, indtil de kastede op og så videre. Ikke? Det, vil, Ej, det, så, det er, det er så, synd, så, det, det, er synd, det, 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 er derfor, ja, ja. Jamen, det er synd for Niklas Bentner, fordi Ej, det, det, kan Ej, han jo. Niklas Bentner, han har det sort. Æ, æ, vi alle, Niklas Bentner, ikke? Ja. Nu kommer Æh, vi lige ind på det. jamen, vi, det er fordi, ja, vi, det perfekte perfekt tidspunkt. Ja. Ja, det er fordi... Ne, ne, det skal jeg slå over allerede? Det beslår, slå ja. på uh, Niklas. Det, det, han, han, var, han, var, på TV2 og snakkede ja. omkring, at uh, det var, han var til en Humboldt uh, håndboldkamp på et tidspunkt. Uh, det fik ham til at ændre et livsstil markant. Ja, vi har lige... Uh, ja, vi, har lige vi har lige en, en artikel op, her. Artikel i, over, i, han har taget 20 kilo på, og her, har han, han har sådan en bøllehat på, de Roskilde Festival, tror jeg faktisk der. Smukbold. Smukbold, selvfølgelig. Det er Skanderborg Festival. Ah ja, okay. Han har en ølhat på. Ja, der står også ølhat på den. Det står, jamen, der står øl hat på den. Ja. Han, han Høhø, sjovt. Ja, det er sjovt. Altså, <laughs> har vi... Uh... Oh, gud. Ja, det er faktisk... <laughs> ja. Emil Torp er i baggrunden og griner rigtig højt. <laughs> uh, han spiller... Han er åbenbart på et hold, der hedder Lordens Prinsesser. Ja. Det er okay. meget sjovt fordi han nu er lorden. Han er lord. Ja, han er lort. Ja. Er han stadigvæk det? Bliver han stadigvæk kaldt det? Det, det tror jeg. Altså, det, ja. altså han er en... Internettet kalder ham stadigvæk. lort. The lord. Ja, og det, det, det griner en ting, fordi han er... Æh, men, men det det, gjorde, at han, øh, han, jo ændrede sin livsstil. Ja. Det er på grund af, at han så billedet selv. Han så tyk ud. Han har taget 20 kilo på, jeg synes ikke rigtig, han ser 20 kilo ud, han ser grim ud, men han ser usorgerneret, og han ser, hvad hedder det, ikke rask ud, hvad kan man kalde det, unhealthy. Skal han ikke bare lige barbere sit skæg lidt? Jo, hvad er det galt med lidt... Ikke noget, men... Ja, okay, det, hvis han lige gjorde det. Hvis du bare lige laver sådan en, du ved, en, en, en altså nu nok penge til bare lige at gå på Nørrebro og lige få sådan en billig... Jeg skal på Nørrebro og den af <laughs> en, at en, at en, at en, som du kalder det. <hældre> Nej, undskyld, det var forkert. Som du kalder det. Altså sådan en. ja. O, det er fint, hvor meget du elsker at bruge det over der. <hældre> uh, okay. Hvorfor må jeg ikke sige, hvad... <laughs> du siger det Men det den der Der opfanger han med det samme. Det er bare sådan en AI Der kommer Ja og... <laughs> yeah. øhm, Så det, det fandt jeg ud af At han skal ændre Sin livsstil mm. uh, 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 Nå no, er, er der, der mere er Fra crossfit. den artikel også eller no. Ja men han har set det selv Han ser tyk ud uh, ja. Men han crossfitter jo også med Vi har da vist et andet billede af ham Med Lefaltoft Ja præcis Lefaltoft og Morten Breum Ah, okay. Jeg tror, han hedder... Ham der DJ'en, han i... DJ ah, yeah, yeah. Han hedder ikke Morten Breum. Jo. Sikker? Ja, det er... De, uh, ja, de, uh, de typer derhen. The men Douchebag Trifactor. Trifactor of Douchebag. Vi mangler Emil Torp, det de står derhen. og... Han tog billedet. Han, han tog billedet, ja. <laughs> uh, men så tænker jeg sådan... Men Niklas... Har, har han været på nettet nogensinde? Han sliver en katastrofe af efter katastrofe, jo. Altså, han har spillet med de mest fodboldklubber... Han har spillet for Arsenal, Sunderland, han har kørt galt i bil, han kan ikke ramme mål, han bliver kaldt for lort. Øh, altså, her, her, sådan en klip, hvor han bare... Så prøv at se for det. Her, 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 ser man, Nu ser vi lige nogle... Highlights slik. fra de dårligste fodboldspil fra Niklas. Uh, prøv at se for det, aflevering. Han, <laughs> kan han ikke se det her klip? Der burde han ændre sit liv. Han fik... Det være, der, han bare, da han spillede i Arsenal, der fik han 800.000 kroner om ugen for at spille fodbold. Og oh, fik han så meget alligevel? Er det ikke vanvittigt? Og så er, er det det, det skal gøre. Han bollede en fucking taxa. Han sparkede en taxa <laughs> for i hovedet. Han var det ret, at han kørte fuld hjem. Masud sagde, bollede en taxa, ikke bollede i en taxa. Nej, han bollede i, han tog fat i han løb efter en taxa, han løb efter en taxa, og så begyndte han at af, af, af på et tidspunkt på Nørrebro. Var det en stationcar? Ja, jeg tror rent faktisk, var, jeg tror rent faktisk, det var big booty taxa, der var masser af plads om bagved. Ja, han har meget douchebag energy. Så for, er, er, det, meget, han, han er douchebag, han har ikke noget, jeg har ikke set noget, han har noget som et talent. Altså han har DVE, det er douchebag energy. Douchebag energy, det skal det hedde. Ja, ja det hedder det nu. Det, hedder det, Ej, det er da fantastisk det her, det har vi nu. DVE. Ja, DVE. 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 Uh, så, så, så det, det, det er det, det skal gøre. Han, han, han uh, fat sig selv til at blive et bedre person. Nå ja, det der er der selvfølgelig også i det. Det er det, der skal til. Altså, det, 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 det er måske det, der mangler en gang imellem, er, at, at folk bliver fat. Det er det eneste måde, man kan få folk til at opføre ordentligt. Det bliver tyk på. Altså fatshamer, man kan blive tyk. Det, er det Men hvordan, hvordan, kan du, hvordan kan du gå hele dit liv og have så meget til det for så mange penge? Og, og det var lavet et tv-program med ham, hvor det fulgte ham sådan en uh, hmm. uh, reality-program, hvor, hvor, der, var, der, der er på et tidspunkt, der, uh, han bliver ved med at parkere et sted, hvor han ikke må parkere. Ja. Yeah. Altså, han parkerer i en parkeringsplads, der er købt af en anden. Du kan det, hvis der på. <laughs> okay. Ja. <laughs> ved sin naboer. Ja. Yeah. Og så, uh, bliver han, tiden, han så bliver han træt af, i, i, Red, i et Red-program, han bliver hele tiden træt af, at, hvad hedder det, folk brokker sig over, at han skal fjerne sin bil for det her jeg kan bare betale bedre nu. ja ja men hvor kæmpe nar er du at du altså, du har højde. penge nok at sig højde, og sige det højt og bare parkere i en anden for at ja. manden kom det anden person har et rigtigt arbejde nok ja. og at det sted hvor Niklas Spender bor ham, ja. han kæmpede hele sit liv for penge nok for at bo det sted og for at få den parkeringsplads og Niklas Spender har sikkert også en parkeringsplads han har bare parkeret mm -hmm. sin anden lortebil ja. herovre ja, og så jeg, siger han jeg, jeg ved ikke det er også bare sådan en Ja, det er bare douchebag. Det, er ikke sådan, det har ikke noget rock and roll henover sig. Ikke? Kan du huske uh, sangeren Pete Doherty? Ja, jeg har ah, hørt navnet. han, yeah, uh... er uh, guitarist og forsanger i et band, der hedder The Libertines, og så havde han også et andet band på et andet tidspunkt. Det er mm. fra, fra Det er sådan indie rock-agtigt. Yeah, uh, ja. 20 år gammelt. Men and, and han, var også kæreste med Kate Moss, så tog de en masse heroin sammen og så videre. Så mega meget på stoffer selvfølgelig. Helt rock and roll. Uh, det skal man ikke gøre. Kids, don't do drugs. Um, altså, hvis du bliver, <laughs> altså hvis du bliver rock, du bliver nødt til at tage nogen Ja, ikke, ikke længere. Det er ikke fedt længere. Har det altså Rolling Stones, som der. Ja, og... men det Altså hvis du hvis du kigger sådan i musiklandskabet, det er sådan mere fedt at være sober. Okay. Men ja, jeg synes, du er, er straight edge og er... være vegan og alt det der. Men nu lige det, tilbage lige lyst. tilbage det til en god gammel ja. rock and roll historie. Pete Doherty, han havde også mange penge på et eller andet tidspunkt. Mm. Og han han købte en uh, Jaguar, Kørte rundt i London, var på stoffer. Stilte et eller andet sted. Kunne ikke huske, hvor den var henne. Næste dag købte han bare en ny Jaguar. Smukt. Det gjorde han fire gange. <laughs> det, det, det er sådan, du gør det. Det er sådan, du gør det. Det er sådan, Efterladen du gør det. Jaguar, ja. af, for, ja. Ja. I stedet for at være en douchebag over for sådan... Mennesker, der ikke er lige så privilegerede som dig. Sådan... No. Ja. Altså, det er en parkeringsplads, ikke Så lad den bare stå et andet sted at købe en ny bil. Og være træt af, at folk brokker sig over. <laughs> ja, præcis. Folk brokker sig ja. over det her ting. Han, han er, og, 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 og måske også derfor, det er meget vigtigt, i den her podcast, at, at man vil lige, sådan caller ud det her douchebag, til at være og nu har vi den, den, den ligger der, altså det kommer, jo, jo flere mm. folk vi ser, jo mere kommer det op. Vi skal lige mm. samle, vi skal måske lave sådan en rangliste, af det biggest douchebag i Danmark, eller lige kolde ja. ud, hvad man gør. Ja. Uh. Sådan en tier list. Tier list. Og han, yeah. han, må være i toppen, altså. Altså, det, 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 men, men det er tykket, nu har han det, og han har fået, øh, han har fået sin der til program, hvor Niklas øh, uh, Bentner pranker folk. Ja. Yeah. Uh, en god uh, idé fra 1994, han har fået. Ja, yeah, fra Ashton Kutcher. Ja. Yeah. MTV Punkt hedder det. Punkt. Yeah. ja. Så so, de kalder det Pranked, eller... <laughs> okay, du du du, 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 Ashton Kutcher har gjort. Øh, uh, hvad har han gjort? Altså, det, vi har jo godt gået i forskellige retninger mm. af det her. Men uh, ja, sådan er det. Sådan er det bare. Uh, jeg, jeg, jeg er gået dybt ned i, i Scientology. Ja. Yeah. Uh, altså, jeg, jeg er ikke Scientologist. Mm-hmm. <laughs> <laughs> Men uh, de har ret omkring nogen ting. <laughs> uh, de har, altså, du ved godt... Uh, ja, jeg, er level, jeg er level 17 på deres skala. Uh -huh. du, du er helt... Du bliver sådan... Uh, Snart bliver jeg uh -huh. en black mage. Uh. -huh. uh, -huh. uh -huh. <laughs> de, jeg ser rigtig meget... Uh, på YouTube om folk, der tider Scientologist. Der er hvad? S tidligere Scientologist. Ah, ja. Og det, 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 er jo helt på vej ned ad bakke, Scientology lige nu. Nå, der okay. kommer rigtig mange, mange retssager omkring det. Det er uh, -sager. Ja. Altså øh, finansielt ned ad bakke, eller sådan medlemmer? medlemmer det, det, går vel hånd i hånd måske. Finansielt øh, sager. Altså de, mm. er, de, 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 laver slavearbejde, de misbruger, de, de, de får tæsk. Øh, konen af... Organiseret religion. Ja. Gør det der. Det kan da ikke være rigtigt. Det sker. Det, det, det sker. Det sker. Ja, okay. Læ, du har hørt det her først, mm. eller for tredje gang. I har hørt det her først. I har, I har hørt det først. Ja. Øh, det sker. Øh, lederen David Miscavige, som er lederen af Scientology, øh, Tom Cruise' bedste ven. Mm -hmm. Hans kone er ikke blevet set siden øh, 2004-2005 eller sådan noget. Nå. Missing Persons Report. Præcis. <laughs> um, så so, uh, der sker masser, masser af mærkelige ting i Scientology. En ting, der er stor, der skete, har du set det, det 70's show, That 70's show? Ja, yeah, jeg ved godt, hvad det er, men jeg har aldrig rigtig set det. Det der, Aston Kutcher bliver stor i det, er Mila Kunis, ja, ja. som er, de, er, de er sammen med Mila Kunis, startede Nå, sådan. ja, så er det ham, der lige blevet dømt, ikke? Danny ja. Masterson. Ja, han blev præcis. dømt, ham der med et langt skæg, ham der, altså, ja. der, ham der en gut, der ja. er der, som jeg gider med solbrillerne på. Han, han er ham i hele hans familie, Scientologist. Mm. Han er blevet øh, dømt. Ah, jeg ved ikke, tror jeg godt, hvad du refererer til, hvad Aston Kutcher så har gjort efterfølgende. Du tror det. Jeg ja. tror, han har gjort noget værre, end det du er. Så i den her øh, retssag, så er han blevet... Øh, dømt to gange for voldtægt. Ja, Det er 30 års fængsel og så videre, ikke? Altså, det er et virkelig langt Han har fået livstid. Han, ja, han ja, okay. Det er, fordi det er, folk, har også misforstår det. Det er ikke god til at forklare det der i scientology sted Han har fået livstid og mindst 30 år, før han kan blive øh, prøveløsladet. Ja, ja, Måske ja. for at ansøge om prøveløsladelse. Det er det, han mm -hmm. har fået. En uh, retssag, hvor det var sådan clear and obvious. Ja. Han skulle blive dømt for to sager. Ja før det kunne gå igennem, og det gjorde han øh, for. Okay. Så Aston Kutcher har, været, han har fået masser af skandaler, på grund af ham og Mila Kunis, har skrevet sådan en, hey Danny Masterson, han var faktisk en cool gut, og han var sød ja, nok. Ja, ja. Det, og, altså, det, jeg tror de skrev, at vi har aldrig altså, vi har kun oplevet ham som en, en god kollega. God og... kollega, han er altid sød, han er god ved sine ja. børn, han er god ved sin kone, fordi vi mm. gerne vil have, at inden strafudmåling kom, efter han blev dømt, efter ja. han blev dømt, men før strafudmåling, han havde mm. skrevet et brev, ja. øh, hvor folk sådan, Uh, han er blevet dømt voldsomt. Altså fuldstændig med, med trussel, med pistol og alt det her. Uh, men det er ikke det. Og så kom en kæmpe stor skandale omkring, altså den kutcher omkring det, og Mila Kunis. Men det er ikke det, er ikke det værste. Mm -hmm. uh, i, i, starten, af The 70's Show kom frem, så var Aston Kutcher faktisk i en anden retssag. Han var i en retssag, og hvad hedder det, og uh, vidne. Mm -hmm. Fordi hans daværende kæreste, øh, eller en han så, var blevet slået ihjel af en seriemorder. What? Det her, det, det er no shit. Øh, folk bliver nødt til at slå det op, hvis ikke ja, ja, ja. ja. nu, nu fortæller du lige ja. historien. Jeg kender den heller ikke. Ja. Hans øh, kæreste blev slået op af en seriemorder. Og han kommer i retssagen på grund af, at da et seriemorder bliver fanget på et tidspunkt, så skal han vidne omkring, da han... Øh, ikke finder hende. Det lyder lidt mærkeligt at sige, at han ikke finder hende. Men øh, det, der sker i retssagen, hvor det vil forklare at den officielle historie, er, at øh, Ashton Kutcher var på vej til en fest med alle dem fra The Seventies Show og alt muligt andre. Jeg tror faktisk også, den i er Og så øh, kommer han hjem til, til en der kæresten, mm. for hun skal også med til festen. Og så ringer han på, og hun åbner ikke op. Og han kigger ind, og han kan ikke se, at der sker noget, så han, han tager bare til festen. Mm. Og så dagen efter finder han ud af, at hun er død. Øhm, og øh, de ved ikke, hvem det har gjort det. Man mm. øhm, siger, at han ikke så hende. Øh, flere folk bliver faktisk slået ihjel, den han ser Så bliver serimorderen fanget, og så finder du ud af, at han også øh, mm. har slået hende der ihjel. Det, der er sket som man har fundet frem til, på grund af det, at Danny Mastersen sagde, og alt det her, ja. er, at, øh, det er at en kommer ind hjem til hende, finder hende død, går i panik, ringer til Danny Mastersen, og et andre, og finder ud af, hvad skal han gøre, for han er bange for, at, at han ringer til sin agent, han ringer til Danny Masterson, for og finder ud af, hvad skal han, han gøre. Gør det de forkerte ting, til at starte med. <laughs> for det han vil ikke have, at han skal blive øh, mistænkt for at slå hende ihjel. Ja. For når han er lige startet på sin karriere, så han, han, han vil ikke have, at han skal blive hvad hedder det, tilknyttet til en mor, for han er ja, bange for, at ja. han har mistet alle sine penge, og han har mistet ja, ja. sin karriere og det hele. Så Danny som siger til ham, du skal bare op med til festen. Bare glem det her lugtørn, Tag hjem. Tag hen til os. Uh, så han ringer jo ikke til politiet. Mm. Han anmelder ikke, at hun er død. Det gør jo, at det tager længere tid for folk uh, politiet til at fange den her ser Ja, ja og gøre at flere mennesker bliver slået ihjel. Jamen, det kan han jo straffes for, så. Det kan han straffes for. Stadigvæk jo. Ja. Er der en retssag? Nej, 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 nej. Det, det, det er hvad, hvad hedder det, nogle beviser er kommet frem på grund af den her Danne ja. sag, på grund af nogle øh, vidner, øh, der har forklaret, at det er det højst sandsynligt mm -hmm. der er sket. Æh, så han har også den her, hvordan hvor en person kan være på. Æh, hvordan kan vi ind på øh, det her Danne Jeg øh. um, Ja, godt spørgsmål. Vi, st vi, starter jo altid ud med nogle tangenter. Jeg har ingen idé, men i hvert fald øh... er uh, er en seriemorder. <laughs> Hvor er lyden hen? Hvor er lyden væk? Sådan. Sådan. Det er det, jeg prøver at frem til. Niklas Bindner er en... Det, mm. måske, det, det ved jeg ikke, men, men... jeg ved ikke, hvordan vi kommer frem til mm. det. Det er nogen, der kan... Øh, hvis vi vil lige spole tilbage... Prøv lige ja. at høre Prøv lige spole tilbage for noget, hvad ja. fanden, jeg sagde lige før. Og skriv det, skriv det i en kommentar. Skriv eller det til mig. Ja. Jeg har ADHD, lad mig være. Ja. Jeg har ADHD. Ja. Altså, jeg synes, det er faktisk nedladende, at man kritiserer mig for de gode og tangent ud. Ved ikke, hvor ja. jeg, faktisk, det er dit job, der er tyske team til at finde ud af, hvor jeg... Altså, det er der, der skal lige holde styr på. Ja. For satan ja, jeg skal nok, blive, jeg, jeg, jeg skal nok blive bedre til mit arbejde. Jeg, er jo ikke, altså, jeg bor i Danmark nu, jeg er ikke lige så effektiv. ja, præcis, sådan. men altså, du, det er derfor, vi, er, du, vi har er, effektive tysker. Altså, hvad, hvad er du effektiv til, hvis du kan være effektiv til det her? God damn it. <laughs> Øh... Men ja, vi kiggede på Niklas Bender Kiggede fremmest. på Niklas Bender, ja og det, er bare, det, er bare, det er bare Måske bare det der talentløshed At du har masse ja. talent, masse talent Altså en person, der vælger at misbruge det hele tiden ja. Det har Niklas Bender gjort Og det er det samme som en mm. Jeg ved, at han vil gøre det altså, jeg, nu, nu, nu smider jeg bare noget Men han virker som typen, der også godt kunne finde på At de sådan Jeg gider ikke altså, Du sparkede sin taxichauffør Mm. i hovedet. Det, ja. Der kom faktisk en uh, retssag her i Danmark, han sparkede en taxifør ja. i hovedet. Det, kan jeg godt huske. Han ja. Ned. Æ, og, så, og så prøver han kunne en retssag, altså prøver at slippe, altså han tager ikke imod den straf, han burde få. Ja. Han prøver at sige, at det var taxiføren. Mm. Han har sikkert sagt et eller andet ting efter sin kæreste. Men jeg, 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 tror, at Niklas Bentner lider af det samme, som vi lige har displayet her. Det der, der er korttidsukommelse. Ah, uh, du ved, at, han er ADHD? ja, måske og så altså, er, er han sindssygt privilegeret, mm. så han bare kan løbe fra sine problemer lidt nemmere, ja. end, øh, en for eksempel. Det er, er han er også ret hurtig. Er han det? Altså, i forhold til os. Ja, i forhold til os. Det er rigtigt. Mm. Ja, det var, det, det var, en, det var i hvert fald en dårlig joke. så <tøk> han kan løbe fra sine problemer. Uh -uh, og man sidder, prøv at det her. Uh -uh, og fuck dig, man sødt. Yeah. Fuck dig. Nu er jeg ked af det. Er, det ikke, er, er, du ikke stand up komiker? Det ja, er præcis det her, det har jeg tænkt. Det, <tøk> se, se, det her, det skal kolde ud. Når vi laver sådan en dårlig joke herhen, så skal det straffes. Se, det er jo, jo ulækkert sagt. Det er faktisk ulækkert sagt. Hva, hvad er egentlig straffen for en dårlig joke, når man står på en scene? Det er ingen grin, jo. Det er det næsten. Ja, jeg, det, det er det, men ja. hvordan, hvordan, hvad hvis det sker sådan to gange efter hinanden. Er det vi, nogensinde sket? Ja, vi ringer til Oliver og spørger, hvad, hva, hva. <lødelsen> <lødelsen> Vi mangler sådan en... Sådan en... Nej, nej, nej. Det, det var undskyld. Og med undskyld, og Oliver, mener vi Oliver Stanescu? Ja, men det er det, keder, er Det er altid Frederik Gråsgaard, som ofte har stået på scenen. han, er dum, han er et svin. Har jeg hørt? Han er et dårlig komiker. det er det, han præcis er. Ej, han kommer ked af det ofte på en rigtig, rigtig god måde. Okay, det er to modsigende sådan emotioner. Ikke? Det er fordi jeg, jeg kan godt lide folk der er gode til at ramme rigtigt. Jeg, jeg har ikke fortalt dig det i podcasten hvor han han skriver øh, han <laughs> ja, ja, jeg deler et opslag fra øh, Ruben Søltoft, ja der lavet One Man ah, Show ja ja det kan jeg godt huske ja, ja. og så øh, Fredrik Roskår så det, det det er en genial kommentar. Jeg skriver sådan noget. Åh, det er fedt du gider at dele det her, så han endelig Men kan, kan få 195 følgere. Ja, det sådan. det gør en forskel for no, at han sælger flere nej, billetter. Nej, han gør det ikke så hårdt. Han no, gør det altså okay, bare det er fedt så du hjælper. Så det kunne. Det er fedt du gør noget ja. for at sælge billetter. Det er bare sådan, sådan en lille snært. Altså det ja. rammer så hårdt, så det rammer ja. så hårdt. <laughs> Men jeg elskede det også på grund af. Du kan godt at Frederiksberg har han han har han op i en for mig. Ja. Det, det, det her, Marit, er, at øh, Maja og Fredrik... Oh, jeg, kan, jeg kan sætte den tyske psykoanalysestemme på, og okay. så kan jeg, kan jeg fortælle dig, hvad, hvad din, din drøm betyder. Okay, den er meget nemt det her. Er meget, okay. Oh, okay yeah. ja, men stadigvæk, men mm. du har er det, det Østrig er faktisk rigtig gode til det her. Ja, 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 men så bliver det bare en Arnold Schwarzenegger-reaktion. Goddag. Øh, så i drøm er det, at øh, Maja og Fredrik Rosgaard bliver til fange. Mm og vi er nede i en kælder. Sådan, lidt, du kan ala mm, um, pulp Fiction nede ved det gimp stil ja. nede i en kælder. Der er et kamera på måske. Det er mm. en menneske, det er sådan kold betongguld Og så øh, blev vi tvunget. Jeg bliver, så så vil de gerne have, at jeg boller Frederik Rosgaard. Det bliver du tvunget til? Det, bliver det skal jeg gøre. Okay. Det, skal, det skal jeg gøre. Og problemet er, at jeg, jeg, kan, ikke, altså jeg kan ikke få den op at stå. H -h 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 det er svært for mig at tænde mm. på Frederik Rosgaard. Og alle sammen rundt omkring mig, kommer over gør, og Frederik er sådan, han kigger tilbage, sådan, kom, kom så, det lægger ekstra pres på. Ja, det, og det, og det, hvem, det... hvem der er der ellers? Hvem kigger på? Det de, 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 de er teorister. Det, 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 det ved man ikke. Ja, ja, jeg kunne ikke rigtig se, hvem det var, men jeg kender dem ikke, og jeg går ud fra, at det var nogle øh, onde mennesker. Ja. Det er lidt mærkeligt, at vi gerne have et billede af boller. Ja. Er det drømmen? Nej, nej, det burde være marerittet. Det var ikke marerittet. Nå, okay. Så bliver vi sluppet fri Marit er. Mari er, jeg er på vej til en open mic på Barthof, øh, Barthofs Pardof, øh, som i sted Frederik Rosgaard og Mikkel Rasker øh, Rask har været med til at starte op på Frederiksberg. Og jeg er på vej derhen, og så kan jeg se sådan en gruppe komikere sådan stå med ryggen sådan en rundkreds, og så er det væk grine, <laughs> og så er det øh, Rosgaard, der er i gang med at fortælle en historie, og så, og så griner det folk, og så ser de mig, så vender de sig om, og så ser det mig, og så griner de det endnu mere, <laughs> og så peger jeg mig, og det er fordi at Rosgaard er i gang med at fortælle en historie omkring. Ikke at vi bliver sat i fange af bollet, at jeg er ikke mand nok til at få den op at stå til bold her med røv. <laughs> og, og det, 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 det var min, det var min marit at han havde det på mig, og alle andre fik det på mig, at jeg ikke kunne bolle Fredrik Rosk. Altså, det brugte han imod mig, og det var virkelig hårdt, og det er bare, at det hele er jo... Hvordan vil jeg nu det? her? Ja, det er en uh, meget normal drøm, mange mennesker har. Det betyder bare, at du er bange for tandlægen. Ah, mm. selvfølgelig. Jeg tror, det er noget med min mor at <laughs> Jeg er faktisk ikke bange, men jeg elsker tandlæger. Okay. Ja, ja jeg, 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 jeg er du uh, tandlægemand. Min far er tandlæge, så er jeg heller ikke bange for tandlægen. Kan du få hvad hedder det gratis? Uh, kan du få uh, få en tur igennem? Sådan, kan du få det der lattergas med noget ild? Kan du få den der? Ah, det bruger man uh, faktisk ikke så meget mere Jeg har hørt man ikke bruger det så meget mere, men det er ikke det vi snakker om. Nå, jeg har aldrig jeg har aldrig prøvet lattergas mm. ved tandlægen. Kun på Roskilde Festivalen. Mm. Den der hvor du åbner det der fede Ja, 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 ja sådan der. Det er lort. Det er ja. lort. Jeg har jeg har prøvet det. Ja. Jeg... Ja det var jo kun sådan, fem sekunder. Ikke? Har, du aldrig... Okay, du skal tænde til, din far. Mm. -hmm. Øhm, og få ham til at sætte det her op. Måske for ham... Altså, jeg vil, så... det, det. Men jeg tror, han, han bruger det ikke i sin klinik, men... Men han kan bruge det, tysker team! <laughs> han, gas og tysker... Er det fordi... det, er for det, det, folk jeg har bakket med? det er derfor, de ikke det, er bruger det længere. Præcis, vi kan ikke, vi kan ikke, vi kan ikke bruge gas herhen. Altså, Stik omkring det. Ja, <laughs> I har, Jeg har misbrugt misbrug gas. Mm. Jeg misbrugt gas. Bedst. Jeg har aldrig nogen. Altså det er den bedste fucking følelse i verden. Den der, hvor du får lattergas. Mm. Altså, øh, jeg, jeg fik det, da jeg var barn. Ja, og, øh, altså ved tandlægen. Ved tandlægen. Mm. Ja. Og jeg sagde aldrig ordet ja. Fordi de spørgte, du får det der lattergas, mm. og så spørger sådan noget. Øh, er det begyndt at prikke i dine fødder? Nej Jeg sagde jeg jeg altid nej Indtil de kunne se Mine øjne var væk ja. Og det blev nødt til at give mig Jeg ved Det gav mig ren ilt Fordi jeg var ved at dø Jeg elskede det Det var det bedste følelse i verden Fuck det var lækkert Jeg forstår godt Hvordan man kunne af det. det Det er der du vidste Du skulle aldrig prøve heroin Nej Jeg har lyst til at prøve heroin Jeg har lyst til at prøve heroin Hvis heroin er Bare en En tiende del af det der Og jeg tror det er 10 gange Eller 100 gange bedre end det der Ej det var fantastisk Fuck det var lækkert det siger folk også, der har prøvet heroin. De siger, det er fantastisk. Det, selvfølgelig er det godt. Mm. Selvfølgelig er det godt. Ja. Man, skal bare, man skal bare lade være med at misbruge det. Det er derfor, jeg ja. vil gerne have din far... Du skal ja. jeg spørge din far efter det. Ja, han har ikke heroin, men lattergas. Det, kan det måske er lattergas. Ja. Og, og, og jeg vil gerne have en kontrolleret forhold. Jeg vil gerne have en, en sygeplejerske, der at det kan se, at når jeg er ved at dø. Mm. Og det giver mig ja. lidt ild også. Ja. Det, det og så vil jeg også det. gerne sidde... Jeg elsker det der. Jeg, jeg elsker, at man, man ligger der... Og så, og så, kigger man op, og så ja, i, i Lykstør, hvor jeg var, så fik man sådan høretelefoner på, med sådan Walkman, det ja. var gang, der en Walkman, så hørte jeg musik. Mm. For, altså, det, det, var, det, var, en trip, vi hørte bare musik, og så var man bare høj af helvede til. Så sådan otte <laughs> år, der var, ej, det var det bedste i verden. Men <laughs> du kan stadigvæk huske det, hva'? Fuck, det var godt. Ja. Fuck, det var det bedste i verden. Mm. Ja, det, det, er... Det <laughs> Begyndte du bare at spise en masse sukker, og ikke? at børste tænder, og... Jamen, jeg, jeg forstår, jeg forstår, så ikke, jeg forstår, at, tilbage. <gørst> jeg, jeg, præcis, tandlægen til sådan noget med, at du skal være bedre til at bruge tandtråd og alle ja. det her ting, altså for det huller, du skal jeg gennemgå ja. det. Jeg skal ikke... så jeg skal bare... Du skal jeg bare... Så, så skal jeg, jeg, skal ikke bruge tandtråd? Ja, skal, jamen, også fordi, også fordi det var mælketænder. Jeg havde rigtig mange huller i min mælketænder. Ja. Fuck mælketænder. Ja, de falder fuck, ud alligevel. De falder ud alligevel. Jeg Skal bare smide dem ud, og så får jeg nattergas? Fuck ja. Jeg så med en, hvad hedder det, et, stykke, sukker i munden hver eneste nat. Må jeg for en sikkerheds skyld. Nå. Øh, det kører alle vejen det her. Til. alle vejen. sidste uge der er vi et afsnit. Det bliver ja. nødt til at forklare. Jeg, jeg, ja, lad os lige gøre det. jeg prøvede faktisk at optage et afsnit sidste uge, og vi optog faktisk et afsnit. jeg havde det ikke godt. Jeg var Nej. negativ. Øh, jeg havde, altså i min krop havde det dårligt. Mm. Øh, kameraet altså ledningen var gået i stykker. Der var stikker, tekniske og, problemer, og ja, der var, der var bare ikke en god vibe. Det var ikke en god vibe. Det var, det var sket en eller anden ting, og jeg tænkte bare, den stod ud. Det er også derfor, ja. jeg vil sige til dem, igen, vi må gerne støtte der på Patreon, det er ikke fordi, jeg glemmer, at jeg vil lave det her også, mm. jeg vil gerne. Jeg får det sådan ret dårligt, når jeg ikke laver mm. også. det, det bliver du nødt til at, at droppe det. Det var, ja. det var, bare mig, det var... Vi lægger ikke bare noget ud for at lægge noget ud. Nej. For det skal være virkelig godt som det her. <laughs> Præcis. Så gen har bare det... Spitzenklasse. Vi har lydeffekter tilbage igen. Og, og det her er altså det. Her, det er spitzenklasse. Og skal igen. Sådan. Alle tider. Det er høj produktionsværdi, det her. En mega høj produktion. For satan da. Uh... Før det, vi skulle øh, øh, videre til? Og en ting, også fordi sidste gang, der det ville jeg også gerne have snakket omkring Israel-Palæstina. Jeg, jeg kan ikke lade være. Det, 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 det foregår i mit hoved. Israel-Palæstina er noget, jeg tænker over. Jeg ved også, at I tænker over det, men jeg tænker det med end I gør. Jeg går, jeg går med op i det, nigger. Det gør du i hvert fald. Ja. Jeg, jeg, jeg går op i det, fordi det er det, man ser hele tiden i, øh, i øh, medierne. Skal jeg skifte over til noget? Eller? Nej, ikke Nu det går. Og så ser man jo rigtig meget. Og, og for mig er det bare, når jeg, når jeg, når jeg ser noget på Instagram, og folk lægger noget op, så ser jeg faktisk propaganda både fra den ene og fra den anden ja, side. Ja, du ser af. det fra begge sider jo. Og jeg har bare lyst til hele tiden uh, uh, ikke rette på folk med at sige, hey, mm, det er ikke helt rigtigt. Men det synes jeg ikke, man får noget ud af. Man får ikke noget ud af, uh, jeg tror, at alle folk kommer med gode intentioner. Så når folk går med gode intentioner, så har jeg ikke lyst til at sige til dem, det de siger er forkert, for det er mm. ikke det forkert, de siger. Det er en meget sund tilgang til ting. Ja. Men i, i, i min følelse i kroppen er, ja. fuck yeah. dig, du lyver. Uh, jeg, kender, jeg, kender jeg kender godt den følelse. Men jeg har lyst til at skrive, yeah. din lille luder. <laughs> det er det <laughs> dummeste, jeg nogensinde nogen, har hørt i mit liv. Men det <laughs> kan jeg ikke gøre, fordi det får jeg ikke noget ud af. Selvom mm. det er det dummeste, jeg synes, jeg det er. Ja. Men... Æh, så derfor tænker jeg, godt det i podcast, hvor jeg ja. kan have den lille af. Ja, jeg, præcis. Så, nej, er, at jeg det <laughs> er det. en god tommelfingerregel. Altså, og, lidt lige tænke sådan, hvad, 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 får vi ud af det her, hvis jeg, siger, hvis jeg skriver det her? Præcis. Ik? Jo. Så. Og, og, så, så er jeg stoppet med at gøre det. Og så kan jeg se, at jeg kunne forklare det i den. Så har jeg sådan, taget klippene ind, gennem det under min Instagram. Og så lægger det op. Og nu vil jeg sige faktisk fra begge sider. Vi vil tage nogle propaganda op. Og sige. Mm -hmm. Det handler lægger en vild side det her for mig. Jeg går op i det fordi. Øh, nu bliver det lidt alvorligt. Her har vi en mm. alvorlig musik. Lala, kan, du, kan du synge sådan noget. Kan du lave sådan en lyd. Som om det er sådan noget. Eksot, sådan noget, Storslået. Og jeg er en der er i gang. Mandela. Som om Mandela holder en tale. Gandhi holder en tale. Slutningen af en film Independence Day I slutningen af den Du gør Han holder en tale Det er så Driver's Independence Day Holder en tale. Ja Sådan noget musik Independence Day Testoisk Det bliver sådan Nej Så helvede Næste gang måske Ja Okay, vi skal have... Ja, næste gang. Det var tæt på. <laughs> Og det mener at du har du lavet så meget allergi-agtigt <laughs> noget. Øh, øh, nej, men det... Ja, det var fordi, jeg synes... Jeg, jeg, jeg vil gerne have, at folk i stedet for bare sige, øh, hvor vi lige nu? Mm, okay, jeg forstår godt, hvor vi lige nu? Men hvorfor ikke, hvor vi nu? Ah, øh, ja, det er det ondeste nogensinde, det er, hvad hedder det, Æh, det Israel gør, det er ren ondskab. Ja. Det er bare onde alt, hvad de gør. Sådan. Du vil gerne snakke om, hvad våbenbillet vil implikere Men, hvorfor det, men jeg siger bare, for konflikt. Ja, og jeg tænker også på, er de onde? Er, giver, det, giver det mening? Mm. Giver det mening, hvordan de bomber? Giver det mening? Og jeg vil også sige fra Hamas' eller Palæstinas side, er det rent onde? Giver det mening, hvad de gør? Jeg tænker, at du nu også snakker fra, at sådan, øh, nu har du selv været udsendt i militæret og så videre. Du ved jo sikkert. Jeg har været civil i krig også. Du har været flygtning og du har også været soldat. soldat. Så, så du du ved jo lidt mere om krig end de fleste vil jeg nok mene. Og jeg interesserer mig rigtig meget for det. Ja. Ja. Så, så, så jeg tror man skal lige huske på, at det er ikke altså det er ikke holdningsbaseret, men det er mere en analyse af, hvad øh, forskellige måder at føre konflikt på implikere for de forskellige sider, og det er det, du prøver at gøre. Det Jo, for jeg tror, at den her krig er i sidste ende en propagandakrig. Den her krig er i sidste ende, at vi skal, fordi den bliver ikke løst, ingen krig bliver øh, faktisk øh, i sidste ende militært, kan det ikke blive løst på vold, mm. er, en, er en redskab, men sidste ende skal det blive løst politisk. Det her tror jeg at i sidste ende, er, at øh, man skal vel side, for, for jeg tror, for Hamas' side er det jo, at øh, hjælp til Israel stopper. Ja. Og og Hjælp til Israel i. Øh... Eller vi skal fordømme den, at det stopper, eller at give penge til deres. Altså, folk tror, at Danmark giver direkte penge til Israel til begået ja. krig eller sådan noget. Eller vi, øh, det er jo faktisk USA, jo, det giver. Det giver ja, meget de giver våben over 20 milliarder danske kroner om året, jo. Ja, og. og øh... Til Israel, ikke? Til Israel, ja, ja. præcis. De giver også rigtig mange penge til Palæstina, rent faktisk. USA. Ja, ja. Det ene udelukker jo ikke det andet. Nej. Øh, men. Men det sæt den i kontekst, er det ja. der, måske prøver at sige. Altså, når, når jeg ser folk lave, sådan et øh, fri Palæstina, og det hele område, det var gammelt, altså, så, så Israel ikke findes i den, så bliver jeg sådan, mm. Mm, Israel skal stadig finde findes i det. Jeg, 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 jeg det ikke for, at hele det område skal være Palæstina, altså palæstinensisk. Mm. Det ville også være fuldstændig forkert, for det bor rigtig mange andre mennesker, der ikke gider have det jo. Mm. Altså, hvad skal vi gøre Skal vi bare slå dem ihjel? Skal man slå alle, Skal man smide alle jøderne ud? Altså, du, du får en ny konflikt ud af det. Du må gerne ja. tænke det næste skridt. Måske det er det bare ja. det. Tænk det næste skridt. Det synes ja. jeg faktisk er en ting. Øhm. Så det første klip, jeg vil vise, er igen fra noget propaganda, fordi det, det første propaganda er det, det var der der israel hvad hedder Parisanske hospital, der blev bombet stykker. Ja. I, I Gaza. I Gaza. Lige starten af krigen. Ja. ja. Det er jo ikke det, var med, det, det, det skulle være smadret, det skulle dø over 500 mennesker. Ja. Det gjorde rent faktisk, det er propaganda, som var propaganda, øh, gjorde at, fordi Joe Biden var i øh, Mellemøsten, og han skulle mødes med alle mulige arabiske ledere, mm -hmm. de aflyste de møder, fordi han havde snakket med Israel før, de aflyste møderne i Jordan og ja. andre steder, på grund af Israel bombet bomælde hospital. Det senere ja. han viste sig frem, det var ikke Israel, der bombede det hospital. Og nu skal vi vise beviset for, hvorfor det ikke var. Okay. Fordi, skal vi, altså, skal vi bygge, bygge den her op, eller vil du sige, hvem der bumpede fra, fra starten? Nej, okay, ved der, vi jeg tager, vi der, det faktisk, sige, det er faktisk fuldstændig ligegyldigt, hvem der på. Nej, ja. ikke, det, det, lyder mærkeligt, at det er ligegyldigt, hvem der har men Jeg mener mig, jeg viser, hvorfor det her propaganda med det beviser, at jeg kan bevise, er det bedst muligt. Okay? Okay. Øh, og det, de, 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 gjorde jo, at, at folk, at man fik en stor had til Israel, og det var de er fuldstændig ligeglade, at de bombede hos hospital. Mm. Øh, og den stoppede, at konflikten måske blev nedtrappet, for USA prøvede at tage ned til Mellemøsten, og sige, hey, lad os finde en løsning på det her ting. For en af løsningerne er rent faktisk, for det arabiske lande til det. Øh, de sagde, at de døde 500 mennesker. Nu viser jeg et billede af Gaza Hospital uh, Bombed. Jeg skal over. Um, uh, to sekunder, så yeah. øh, jeg vil jeg være sikker på, hvilket det rigtige billede, vi viser. Ja, vi vise spillet nu ganske skifte over. Uh, I starten, da det kom uh, frem, uh, så var det, uh, uh, billederne var for eksempel sådan noget som det her. Nu er jeg gået lige på screen her. Fullscreen. Det her billede her. Uh, det her billede her. Husk uh, hospitalet stykker. Det er ikke, uh, når man klikker på det, så er det ikke, uh, det er billeder af andre bygninger. Det altså, er, altså, det er uh, media outlets verden over, der har bragt det her Ja, fordi det, det, er Hamas, det sagde, det skete. Okay. Senere hen er det her det er billedet af bumlingen. Det er det ja. rigtige billede for bumlingen. Det er en parkeringsplads. Parkeringspladsen bliver bumpet. Ja, og det i baggrunden, det er hospitalet, der stadigvæk står der? Eller? Ja, er hospitalet er den anden retning, ja. Nå, okay. så, så, det er faktisk ikke hospitalet, du ser. Men lad os sige, det, det Nå, er vi kigger ud af hospitalet. Ja. Øh, så for mig at se en, der har set flybomber ramme. Mm. 500 mennesker, det er en er svært at slå ihjel først. Mm. Du skal eddermal med en stor bombe, så du slår 500 mennesker ihjel. Ja. Det skal være samlet. Altså, det, det lyder virkelig, virkelig svært. Du ser mm. på det her ting, det er... Prøv lige at forstørre det med... Øh, ja. øh, krateret. Og hvis du dobbelt. Ja, præcis. Sådan. Krateret her. Altså, det her krater er faktisk ret lille. Måske er den på 3 meter. Ja. Meag, meget, meget, lille krater. Meag, meget, lille krater. Så det her, hvis jeg skulle foreslå, hvor stor det her bombe, og jeg har set andre folk tale omkring det, så er den måske på 10 kilo. En 10 kilo bombe. 10 kilo bombe, ja. er det højst. Du kan se alle bilerne rundt omkring. De er ikke, de er smadret og sådan noget, men de er ikke fuldstændig øh, Ja, de er ikke gået i opløsning. Det er ikke gået i opløsning. Eller Alle bygninger rundt omkring væk, ikke går i opløsning. Mm. Så allerede der siger mig, de kan, okay, det her de lyder mærkeligt, for det er jo, når mm. Israel smider en bombe, de har masser, de kan smide 500 ki uh, kilo øh, bombe, de kan smide 1000, de, de laver, at når du smider sådan en stor bombe, så laver det krater på sådan 10 meter og dybt ned. Mm. Okay, det viser bare den. Hvis du prøver at ramme hospitalet, giver det ikke en mening, at vi rammer parkeringspladsen, mm det er en meget lille bombe. 500, hvordan kan det døde 500 mennesker? For du kan se bygningerne i baggrunden også. De står der. Mm. Så tænker man, måske du tager fejl. Det kan stadigvæk døde, det ramte en masse mennesker på hospitalet. Mm. Det kan godt være en stor bombe. Okay. Yeah. Uh, nu viser jeg et andet Men billede. hvordan ved du, at det her er det faktuelle rigtige billede? Det er alle, alle stederne. Alle, det er det oprindelige. Det er, at det er blevet delt bagefter, uh, at det okay. her billede er... Okay, det er... Det, der, det, er, det, er, det er, Det hospitalet står. Ja. Det er kommet også fra, der er parkeringsplads, der ja. ramt. Det, og det er parkeringspladsen, der er ramt. Og det er fra 2023. For det, hospital, hospitalet ja. står der stadigvæk. Hospitalet ja. er ikke på mit stykker, for det andet billede er ikke, og hvis du okay, man ser, om jeg faktisk kan klikke på det her billede, ja. og se, hvad, hvad, så India Today, okay, nu klikker jeg mm. på billedet. Hvorfor går den ikke? Uh, de billeder, det her, India Today, mm. så går jeg besøg siden, så du kan se, um, uh, for det er ofte der står der, at det, det står direkte det billede der er der er ikke fra, øh, jeg gider, altså for, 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 for alt det her lortet frem. Så, det Nå, men, hvis du går ind på det, hvis, ja. du går undersøge det selv, jeg ja. faktisk sige, undersøg det selv. Du kan se at på, øh, det står at det er ikke billede fra det sted der, ja. det er billede fra en anden bumpning før. Ja. Dem her parkeringspladsen er fra den sag hvor 500 blev slået set. Øh, nu viser der dig noget andet. Øh, men er der, altså, men døde 500 mennesker ved den bomben, eller? Det er det, jeg, det vil være, for mig ville være utroværdigt på grund af det her ting. Nu viser jeg et andet billede. Mm -hmm. Det er fra 1995. Ja. Det er Oklahoma City Bombing. Ja. Timothy McWay, det er den største terrorangreb, det var i USA før 11. september. Det er stadig den ja. største ud over 11. september. Der døde omkring 200 løde mennesker. Ja. Det, det, det her, det er en, hvad hedder det, en federal øh, kontorbygning, der blev smadret. smadret. Øh, folk var på arbejde. Jeg tror, omkring klokken 9 det her blev gjort, så ja. det er fyldt med folk, der er på arbejde. Det er det 260 mennesker. Ja. Så, så du så, hvor lille bumpning var omkring øh, den der øh, mm. hospitalet. Yeah. 500 mennesker, det er svært. Så ser man, se hvor stor kratet også er. Mm. Øh, øh, Og kan bombings. Uh, ja, det er sådan en side af bygningen, der bare er... Siden af bygningen, sammen, uh, bygningen faldet er faldet sammen, jo. bygningen er helt sammen. Halvdelen af bygningen er næsten faldet sammen. Ja. En bare på måske hvad, 15 etager eller sådan noget. 20 etager. ja. Uh, uh, so yeah. Kæmpe stor. Kæmpe stor. er yeah. uh, ligesom stor. Det ligner yeah. Rigshospitalet, vil yeah. jeg sige. Uh, der det døde 168 mennesker. Ja. Yeah. Så det er, igen, det er jo rent uh, Propaganda propaganda jo. Mm -hmm. Igen, det, det er hvis man ser på billederne også, så virker det virkelig også som om, det var en raket fra, øh, hvad hedder det, fra Palæstina, der falder, falder sammen. Og alle ja. indikationer på, at jeg kan se på det her, er det. Mm. Uanset hvor mange mennesker der døde, uanset, det er ikke noget med, hvor mange der døde, det handler om at forstå det og propaganda. Den her bombe, det dræbte 108, øh, hvad hedder det, øh, 68 mennesker. Bomben var på 3.200 kilo. Ja. Så det er igen alle mulige, bare Bare med min øjesyn kan jeg se, at det ikke passer, det bliver nu, sagt. Nu ved jeg jo ikke så meget om bomber, ikke? Men, altså, snakker vi TNT, 10 kilo, 3.200, eller er det en anden slags form for sprængstof? Altså, det er en anden, anden stop, men jeg tror, at man, den her ting, hvis, nu, nu ved jeg, okay, det kan jeg faktisk ikke præcis sige, hvor meget den er i forhold til ja. TNT, hvor den bliver målt på. Men se på, hvis jeg skulle gætte fra, mm. når jeg har set flybomber ramme, så vil jeg sige, at den er mindst 1.000 TNT. Den der fra Oklahoma. Oklahoma. Ja. Det vil sige, at det er mindst... Altså det kan ja. ikke er det, er det sådan, man måler det stadigvæk i TNT? Ja, man måler TNT. Alle ja. eksplosioner bliver målet TNT. Ja, ikke? Jo. Jeg, jeg, har set en, altså meget, meget tæt på mig, en 500-punkt ramme ved siden af mig. Jeg har ja. set krater fra flere tusind bomber ramme. Øh, det her, det virker i hvert fald. Vi har sgu gætte mig frem. Mm. Mindst tusind i hvert fald. Og det andet er en... Altså, 10 kilo vil være yeah. mere end, øh, end hvad man tror. Og yeah. så når man ser eksplosionen også fra, fra øh, Gaza-bombingen, så kommer der masser af, hvad hedder det, øh, ild frem. Ja. Yeah. Den er meget øh, eksplosiv med, yeah. med, med ild, men yeah. ikke eksplosiv med kraft. Så en, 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 en bombe, der skal smadre ting og sager, har ikke særlig meget faktisk ild, der kommer ud af den. Nej. Er det, det, er tryk, mere, er det trykbølgen? Eller? Det er trykbølgen alt det her. Det, den, yeah. den springer så hurtigt. Uh, det er mere i film hvor de prøver masser af spræng, hvad hedder yeah. det, brændstof, det får den ild. Yeah. Og det Igen indikerer det, at det er brændstoffet ja. uh, fra raketten, der er faldet forkert. Fordi det er meget af det raketter, der kommer fra Hamas, mm. uh, det mest af det det vejer, er faktisk raketbrændstof. Og sådan er lige der ud på den. Ja. Så det, det er det, der højst sandsynligt er sket. Ja. Uanset hvad, det er døde mennesker. Ja. Det er dårligt. I krig det er døde mennesker. Hvis det her krig ikke eksisterede, så døde ikke de her mennesker. Mm. Men igen, det er propaganda. Uh, ja, det er en... Uh, ja. Uh, en anden ting, jeg vil uh, bringe frem, for at vise igen noget til propaganda, så det er det folk, der viser, uh, at uh, israelerne har bumpet en, en, uh, en lastbil fyldt med vand. Kan du vise den frem? Ja. Uh, det, du ser masser af flasker og ligger over det hele. <laughs> den er drengens sjov, der vil over flaskerne. At de har bumpet uh, en, uh, en lastbil fyldt med vand. Ja. Det, jeg tror, er sket herinde, den her lastbil er bare væltet. Jeg kan ikke se ingen tegn på eksplosion. Jeg kan se ingen tegn på eksplosion herinde. Så man skal, jeg tror, det man skal lægge mærke til, det her, alt alting bliver brugt som propaganda. Så hvis der vælter en lastbil, så går det hen og filmer det og siger, hey, de har bombet det. Alle folk tror på det med det samme. Vi er meget, meget nemme til at tro på alting, vi ser med det samme. Det er ja. en person, der dør. Men jeg har tænkt, det er eksplosion. Jeg ved, at det er eksplosion, skete ved hospitalet der så går Hamas ud og siger, her på at hvad han har gjort, for at få fred i ja. folk og at køre. Ja, ja. Det er ikke det, der sker. Det her, her kan jeg kan se ingen tegn på eksplosion. Alle flaskerne er ikke i stykker. Mm. Den, her, den er bare væltet. De har bare ja. fyldt for meget øh, hvad hedder det, øh, øh, ja. Ja, for meget drikkevand. Den drikkevand ind på det her ting, og sådan vælger, og så nu giver det bare Israel øh, øh, konflikten. Øh, Israel øh, skylden for det. Ja. Øhm, så bliver jeg også nødt til at gå til den anden side bliver nødt til også at have den anden side igen for at se hvad, hvad propaganda er. Ja. Sådan. Kan jeg Hos betaget. Det er fordi det er her for nylig, øh, har det jo været, at. Øh, at Ja, det må du må gøre med sådan en lille... Ja, bare, ja det er bare en okay. lille, den lille, lille ja. klippet af. Det nylige har, der det været den der... at der har været kampe omkring den der, et, et, andet hospital i Gaza. Ja. Store kampe omkring det. Er det uh, det hospital, hvor de uh, tror, at Hamas gemmer sig ned under hospitalet? Det siger Israel. Det siger Israel. Israel siger, at det er en militær hovedkvarter. Ja. Kan godt være. <laughs> Og jeg har set uh, en del folk skrive på, hvad hedder det, på, hvad hedder det, igen på Instagram, og siger bare, det er helt, det er fucked up, at Israel, at, hvad hedder det, vil prøve at indtage hospital, eller kæmpe omkring hospital. Min, min forståelse af, at det er, er, er det en, altså det, siger, det er en krigsforbrydelse. Hvis, hvis, hvad hedder det, hvis, hvis Hamas har kriger i hospitalet, det er en krigsforbrydelse. Hvis, ja. hvis, du bruger, hvis du gemmer i hospitalet. Ja, altså hvis Hamas gemmer sig i hospitalet, så, sig begår, sig. så begår Hamas krig. Det er, det er faktisk, og så har Israel, at dem, der kæmper imod dem, har faktisk ret til at skyde, eller mm. kæmpe med det her ting. Har, synes du, eller er det sådan... Nej, det, det er krig. Det, hvis du, hvis du gemmer dig så er det ikke, ja. så er det ikke længere en, så er det ikke længere en hospital. Ja. Hvis du uh, bruger en ambulance, ja. uh, som hvad hedder det, gennem våben i, så, er det ja. ikke rigtig, så misbruger du det. Så ja. er det, ikke, det er faktisk en krigsforbud, så at gøre det, for du er i gang med at uh, underminere. Det er Israel, hvis hvis, hvis de virkelig gerne vil. Hvis de var fuldstændig... Igen, bare for at forstå, at jeg ikke, ikke ser dem som... Lige så kynisk, som man skulle tro. Hvis de virkelig gerne vil smadre alt, så kunne de jo have bombet den hospital, som de gerne vil. Vi har set et mm. klip fra uh, Israel, uh, for bygninger til at falde sammen, for det kan de gøre. Ja. Yeah. Især, især, når man ser det her høje bygninger i Gaza falde sammen, og Israel har bombet den. er på grund af, at hvis du skulle gå ind i Gaza, når du ser en, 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 en soldat... Um, så er det, de højeste punkter har mest oversigt. Så du bliver nødt til at smadre de høje bygninger, for mm. hvis der står en, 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 hvad hedder det, en hamas øh, kriger deroppe yeah. og kigger, så har han overblikket, og så kan du se, hvor de skal dukke op i tunneler, og der er en krig, hvor er yeah. baghold på en. Så du bliver nødt til at gøre det. Øh, jeg kan faktisk gå lidt, lidt dybere ind til, hvorfor, at, hvad hedder det, øh, og Israel... Ja, gør det. Det, det, det synes jeg kunne være ja. meget interessant. Israel... En af grundene, at Israel kæmper på den måde, som de gør på, øh, lad os sige, på den øh, strategiske Israel, hvad de tænker, ja. når de går i krig, og hvordan deres krigsførsel er. Israel har en, en herre, øh, der mest består af det største del af deres herre, selvfølgelig alle sammen er værnepligtige, eller tid med værnepligt, det er det er reserven, det bliver kaldt op. Øh, det betyder, at det er faktisk de folk, der arbejder, øh, normale mennesker, der er tilført mm -hmm. til økonomien, som er også ja. Det er en ting, der man skal huske på. Det anden ting, uh, Israel ligger rent, altså det det, det sted, som det er områder, før 68. Uh, det sted, hvor det er tættest på Middelhavet, er 14 kilometer. Det betyder, at Israels strimmel af land, som er Israels de det kontrollerer, sådan, det vil sige direkte Israel, det er kun 14 km det er meget kort fra, mm. hvis, hvis, hvad hedder det, hvis araberne, hvis de går i krig, og så de tager det sidste stykke for ja. så, øhm, så så er det kun havet tilbage. Og det område, der er 14 km, det er stræmmende, hvor det er allermest øhm, øh, smalt, er faktisk sted, hvor det er flest israeler bor. Det er omkring Tel Aviv, øh, Haifa og alt det her ting. Ja, det er det faktisk, de, de det, store byer. Det, er hjertet. Det ja. hjertet er Israel. Mm. faktisk på den anden side af den strimmel og der hjertet af Palestina er Vestbreden. Det er også de fleste ja. Palestina's der bor. Uh, så derfor det er problematisk. Det er bare sådan tingene er. Um, så Israel uh, har haft én ting tænkt på. De må de, deres strategi er, de må aldrig tabe et slag. Mm -hmm. For de kan ikke tåle at tabe ét enkelt slag. Hvis de taber et slag, så er krigen Altså det de, de er ikke en, de har ikke en tur nummer to. De kan ikke det kan ikke lave ligesom hvad, hvad hedder det. Det er som, hvis Danmark bliver angrebet. Ja. Hvis vi taber et slag, så er Danmark indtaget, så er Dan findes Danmark ikke længere. Ja. Hvis, hvis, Sverige, ah, bliver hvis ja. Sverige bliver angrebet, så kan vi miste Malmø og Jødeborg. Og ja. øh, Det kan trække længere og længere tilbage. Det geografiske område er simpelthen altså, er så smalt, for småt. For det kan ikke Så er ja. alle, alle industri, hele landet er væk. Du kan tabe et slag, så det er det hele væk. Ja. På samme måde, fordi du, du kan jo, ligesom du, du så i Ukraine-krigen, hvis Ukrainer var meget mindre, så, Ukraine, så var ja, ja, Ukraine ja. forsvundet med det samme, da ja. uh, Rusland angreb. Så deres ting er jo, at vi skal gøre, at de, uh, vi ikke bare, vi, skal ikke, vi må ikke tabe slag. Det andet ting er, ja. de går meget op i, at de ikke uh, må miste soldater. Mm. Jeg forstår godt, at alle folk gør det, men Israel har en vis antal befolkning. Ja, ja. Og hvis, så, så de går, hvis du ser, hvordan de bygger deres kampvogne, deres kampvogne er, så langsomt. Ja. Yeah. Fordi de er så tyk pansrede? Så so fucking... Deres... For eksempel omkring deres... Uh, deres turret. Ja. Yeah. Den er så pansrede som en Leopard 2-kamp, uh, hvor hun er pansrede foran. Ja. Mm. Det er næsten umuligt at slå lige med en menneske. De går meget op i, at de skal ikke blive slået. De, de kan ikke dø, fordi... De er ikke befolkningen... Hvis de, hvis de, de, de dør... Uh, 10.000... Mm. Skal studer, så stå der? Så, så er krigen tabt. Ja. Yeah. Den... Det er en strategi, man bliver nødt til at gå ekstremt meget op i, så de går meget op i, at det ikke dør. Det er derfor, de bliver nødt til, når de går ind i ind i Gaza, så skal de gøre, at så mange af deres soldater overlever hver eneste gang. Ja. Så har de en anden ting, som er meget vigtig for Israel strategisk, er de kan ikke uh, tåle lange krig. Deres mål er hvem kan, hvem kan det? Det kan nogle lande. Det kan Ukraine og Rusland gøre. Ja. Det kan, de kan, de kan, de kan, de kan äh, araberne, de kan, de kan tåle. Hvis det, vi, äh, arabernes, og det forstår igen, forstår det godt, äh, og Hamas taktik og Irans taktik vil være, at krigen er, bliver så langt som muligt. For det er Israels... Äh, det er ligesom at sulte nogen ud på en eller anden måde. Jamen det er, fordi det er ikke nogen, der arbejder lige nu. Ja, økonomisk er det... Det er ikke nogen, der arbejder i Israel lige nu, fordi de fører krig. Så Israel ja. er det bare, hvis vi fører krig, så skal det gøres så hurtigt som muligt. For vi kan ikke tåle den vare mere end et uh, par måneder en rigtig krig. Så det er en strategi, du skal have i mente, hvorfor de gør det på den her måde. På samme måde skal du have i mente, hvorfor Hamas gør det på den måde, de gør på. Hvorfor de går ind i Israel og laver krigsforbrydelser og dræber, dræber civile. Og går tilbage igen og forbereder tunnelen og, sådan, noget mm. og alle det her ting. Det er fordi, de ved jo godt, med, med det samme, vi har gået ind i Israel, så skal Israel ind og smadre os. Og hvis vi kan få den her krig til bare 6 måneder, mm -hmm. bare seks måneder. Så går det ned med den israelske økonomi. Israelsk økonomi går ned. Vi, har, vi, vi, vi går i gang med vores propaganda. Hver dør mennesker. Lad os, lad os ja. være i nærheden hospitalet. Lad, os, lad gang, det, dør. Smid det op mm. og sige, hvordan Israel er de onde. Ja. Så deres strategi er strategi at holde det så langt som muligt. Ja. Israel er det så kort tid som muligt. Sådan en militærsk analyse, det lyder så kynisk. Vi, ikke? Hvis man tænker over men militær, det, det, men det Men det er det, det, jeg, er det jeg siger bare Hvad, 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 hvad det tæller Fordi ja, ja. militæranalysen er også Man skal bare lige huske på det Militæranalysen uh -huh. også er At hvordan vi skal vinde Det her krig Og færre af os Det dør i det hele Altså vi, vi Igen Hvis jeg var Hamas nu, nu kigger jeg på Hamas side Nu kigger jeg på Vælger side Og så vælger Hamas side Og siger øhm, Okay det dør 5.000 10.000 mennesker lige nu Men hvis vi ikke gør noget lige nu Så bliver det ved med at dø 5.000-10.000 mennesker I 50 år 100 år så hvad med, det dør 50.000 mennesker øh, i de næste 6 måneder, og så dør det ikke flere. Jeg tror, det er det, det er sådan, du legitimerer, det er sådan, du forklarer det, og mm. det gør Israel også på deres side. Mm. Lad os gøre det hurtigt nu. Øh, og derfor, jeg synes bare, det jeg vil kritisere Israel for, at, at det, det, er, jo en propagandakrig, det her ting. Øh, det her kan ikke være for evigt. På et eller andet tidspunkt bliver Israel svag, og de andre bliver stærke. Mm. Og så de skal også huske på, jo, jo, jo mere de siger, de, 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 jo mere civile folk der dør, jo sværere er det at få den fred, de gerne vil have. Ja. Fordi Israel er ikke sikker, før de folk, der bor i nærheden, at de ikke har lyst til at slå dem ja. du, du det, skal de også, det, det, det skal bare forstås. Jeg tror, en af problemerne faktisk i sidste ende er, at det, ikke, det, det er lande rundt omkring Iran og alle andre lande, Det ikke vil have, at skal være fred mellem de to her. Ja. det kunne du sagtens lade sig gøre. Det vi kan det bliver værd, det, det, er en anden snak. Så det er derfor, Israel gør, som de gør. De, bliver, de, de kan, ikke, de, de kan ikke føre krig på andre måder. På samme måde som Hamas. De kan ja. ikke føre krig på andre måder. Øh, og så en anden ting, det der med apartheid stat skal man også lige, øh, det, de arabiske lande giver heller ikke de palæstinensiske flygtninge, nogen, øh, hvad hedder det? Amnesti. Uh, hvad hedder det, uh, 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 statsborgerskab, eller giver yeah. dem nogle rettigheder. De har ingen rettigheder i Jordan og, og yeah. alle de andre steder, og de må ikke gå ind i Ægypten. Yeah. Men så ser vi, kigger vi på uh, israelske, hvad hedder det, propaganda. For det kan ses på ikke Her Det her klip er, at... Uh, yeah. jeg, jeg, jeg er ret sikker på, det... Bare lige for at være sikker på, at det er den rigtige... Um... nej, nej, nej. nej. Uh, ja, det må være næsten med det her Yes, det er det her Så uh, et, et, Og læg mærke til At uh, de har ret gode uh, produktionsudstyr med Israelske her mm. Og den her person der taler Han, han taler virkelig flot yeah. Engelsk uh, Han Hvad hedder det Han er i gang med at give en tur omkring det, hospitalet i Gaza, mm -hmm. som uh, de har sagt, det er en Hamas uh, hovedkvarter. Ja. Militær hovedkvarter. Så der står en fyr i IDF-uniform, ja. og uh, snakker foran et hospital i Gaza, nu, nu, ja. siger han. Ja, præcis. Og vi, vi hører det, vi hører, hvad han mm, siger, ja. og jeg stopper op og forklarer, hvad ja. jeg lægger mærke til. Her. Ja. Øh, har vi for? For, det første, for det første vil jeg bare, bare lige hurtigt lægge mærke til, uh, hus, altså bygningen står. Det er ikke yeah. nogle skudhuller rundt omkring den. Det er, så er det, for mig at se, når jeg kigger på det på vej ind i hospitalet, er, at hvis, hvis, altså, hvis Israel ville gerne have, så har de, de smadret det. Ja. Yeah. Så er det bummet i de stykker. Yeah. Og oh, en anden ting, vil jeg også forklare. For, for en soldat... Soldater er, er heller ikke... De er mennesker. Mm -hmm. De har heller ikke lyst til at dø. Og de har ikke lyst til at dø for ingen grund. Mm -hmm. Så hvis, hvis du skal holde din moral op og gøre, hvad det bliver sagt, så skal du også stole på, at dem højere op fra dig også vil det gerne have, at du overlever. Så hvis, hvis, lad os sige, at vi skal angribe en landsby eller en bygning eller tage noget og så vil jeg gerne have, at alle de våben, det kan blive brugt, til jeg overlever, bliver brugt. Ja. Så, det, øh, så hvis vi tror, der er noget i den, den her bygning... Der er nogen fra der skyder mig, så vil jeg vil gerne have en flybombe kommer og smadre den her bygning. Ja. Det er ikke en grund til at gå frem, og nogen af os dør. Altså, yeah, yeah. Det, det er det dumt. Så Israel, det er også derfor, de vælger at bombe nogle bygninger smadrer, men engang imellem ved de også godt, de skal lade være med at smadre hospitaler, for det ser dårligt ud, og de vil gerne beholde hospitaler. De mm. har valgt med vilje at lade Israelses soldater dø. Der er sikkert nogen, der er døde på vej derhen, for de lød være med at bombe om, omkring området, for det vil ikke smadre mm. hospitalet. Er det sådan nogle kalkuleret collateral damage eller? Ja, yeah, og det er en rigtig ting at gøre jo, for de vil mm. gerne så meget vidt muligt beholde, hvad det er rigtigt at gøre. Ja. Ja. Så, lad os se klippet. Jonathan from the IDF here. I am in the Jifa Hospital, as you can see from the sign behind me, and as you can clearly see from the building, we are going to do a one-shot video, one-shot, no editing of all of the evidence that we have found just now in this of the chief of det, det er vildt ved det her. Du kan høre skud. Der er stadig yeah. kampe rundt omkring. Det, er yeah. uh, uh, andet er, at han, nu laver han det som et klip, for det er mange, uh, der har hvad hedder det, kritiseret klip, det kommer op. Mm. de er redigeret. Det er klippet. Yeah. Så det er et klip, det kommer af herind. Uh, og igen, det betyder også rigtig meget, hvordan han ser ud, hvordan han taler mm. på. Forstår han, han lyder, alala, han, lyder, han lyder ikke som en farlig person. Mm -hmm. <laughs> <laughs> altså det, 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 er meget vigtigt. Det Hvor problem, er Hvordan lyder en farlig person? Oh, yeah. <laughs> så går det ind. Uh, døren igen, det er ikke, Så går det ind i bygningen. Så når du ser ind i bygningen, læg mærke til. Ret intakt. Mm -hmm. Igen for mig viser det, at... Uh, det har faktisk... Altså det, ikke, det ser ikke ud som, at er så meget kampe ind i bygningen, rent faktisk. Det ser ikke ud som en kampe. Det, for mig kan det betyde to ting. Det betyder, at, at det ikke er sikkert, at det her øh, var en Hamas hovedkvarter. Mm -hmm. Men når Israel fortæller, øh, hvad hedder det, palæstinenserne skal flytte væk fra det her område der, så har de hospitalet også sikkert trukket så meget ud af det som muligt. Så var den sikkert tom. Det er mm -hmm. det, jeg tænker på, yeah. hvor, sandsynligt. Og så flytter Hamas ind. Mm -hmm.

that hamas systematically uses hospitals in their military operations in violation of international law and what we have found i think is only the tip of the iceberg let me show you a few examples security cameras have been obstructed all of the security cameras are uh, covered and this isn't the only one you'll see Så det siger, at det hvad hedder sikkerhedskamera, det, det forstår jeg ikke, hvad hmm. det gør forskellen. Nej. Men måske er det optagelse at vise, at hvad hedder det, hvad Hamas personer har været. Ja, i, altså det, altså. Jeg, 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 kunne få... Altså en grund til at, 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 gøre det, at du jo kan tilgå alle webcams, der på nogen måde er på nettet. Også hvis det er på det industrielle internet, så kan du hacke dig ind, og så kan du... Og, altså, du kan bare hacke dig ind på et lukket... CCTV, mm. hvis du har lyst til det. Hvis der på nogen måde er internetforbindelse til en computer ja. eller et eller andet i det lukkede netværk. Og Israel er virkelig gode til det. De har været, man kender dem fra, hvad hedder det? Ja. Noget af det bedste, hvad hedder det? IT-angreb, det nogensinde har været, det er ja, ja, de, har ja, ja gjort de, det. De, Jamen, de har sindssygt gode øh, øh, ja, cyber malware, og øh, de er virkelig gode til det. Jeg vil sige en dokumentarfilm, ligesom, ligesom det findes mm. en dokumentarfilm, hvor de viser, Uh, hvad hedder zero day har du, har, du, har du hørt har du set den dokumentar nej måske det, de, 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 lavede, de lavede en virus der kun gik efter den iranske uh, raffineri af uran ja det er der en virus der var på virkelig mange computer i verden ikke mm. vise, hvor det kom fra den den startede Nå, aldrig øhm, nogen at... den hedder Stuxnet, tror jeg Stuxnet? Det var, Stuxnet. ja, ja. Det var den, den den kender jeg godt og det, fordi jeg har arbejdet i den branche mm. hvor vi Øh, lavet et, øh, et hardware-system, hvor du kunne tilgå alle de der systemer, sikkert uden at du, Altså, det var hacker hacker-sikkert, ligesom, ikke? Altså, du kunne ikke hacke dig ind på et atomkraftværk, ligesom de gjorde i Iran, dengang med Stuxnet. Men um, tror det, er USB-stik, øh, det, USB det er sikkert kommet fra en i den? Ja, ja der, der, der er mange forskellige måder, du kan gøre det på. Jeg tror, i Afghanistan var der også sådan nogle amerikanske soldater, der købte usb øh, Stiks på et marked i Kabul, mm. og så puttede de dem ind på deres base, og så var hele deres IT-system infiltreret med russisk malware eller, yeah. eller spyware og sådan yeah. noget. Ikke? Uh, det kan jo okay. gøres på mange forskellige måder. Yeah. Social engineering, men også... Det er jo så social engineering, hvis du deler tusind USB-stikker ud, der har viruser på, og så yeah. håber på, at der er en eller anden dum soldat, der, der køber det. Yeah. Uh, men du kan også bare tilgå det via internettet, hvis du, hvis du er god nok en hacker, ikke? det, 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 vi, vi, Omar, det, det uh, Israel gjorde, var, at de lavede en virus, der bare spredte sig, uden de gjorde noget som helst, uden nogen opdagede det. På så mange forskellige ting, at på et eller andet mm. tidspunkt rammer det det ja. rigtige sted på en rigtig USB-stik. Det er en, ja. en virkelig genial måde ja. at gøre det på. De havde faktisk gjort det på så genialt, at, det den eneste måde, den gik i gang på, var sådan noget vis antal ting, som var den perfekte antal af hvor mange, øh, hvad hedder det, sådan en, øh, hvad hedder det, sådan en, en, sådan en, sådan en, en, en det Uran, de kører mm -hmm. rundt i ligesom sådan en cyklus. Ja, i sådan en centrifuge. Centrifuge, ja, præcis med ja. centrifugen. Når det ramte det, så bliver ja. det ja, et til angreb. Og så... jamen. Ja, præcis. Og så bliver det bare rigtig farligt lige pludselig. Ikke? Fordi hvis du og jeg bliver hacket, og vi bliver snydt af en øh, nigeriansk prins, så er det en sag. Men hvis du hacker et atomkraftværk, eller sådan en centrifuge, ja. så har det meget, meget større implikationer. Men, men, men igen, jeg forstår det godt. Vil du, skal vi angribe IRA? Mm -hmm. Eller skal vi sende en virus? Ved, de vil sende fuger. Yeah. Så de ikke kan lave atomvåben. Jamen det er jo, ja, ja, og samtidig er det jo også en trussel i, at vi er bedre til det her øh, den her slags teknologi, yeah. så vi holder også øje med... At, ja. altså, det er jo også ligesom at sige, at hey, vi ved godt, hvad I laver, fordi vi har hacket os ind. Ja, vi ved meget mere ja, end ja, I ved. Ja, ja, ja præcis. Ja. Uh, så videre. Ja, det skal vi videre the rest of them here. Follow me as we go in and we will see the MRI center and see the weapons that Hamas has hidden inside. Hamas. Se video af produktionudstyret, de har det. Et kamera, med sig igen, men den anden person, der også har en ret ja, det er et godt videoudstyr. Where patients come in order to get MRI mm. services. Og her, her opdager man noget andet, hvis du så lægger mærke til. Det er for at jeg også en anden person, der også, hvad hedder det, gennemgik det, så jeg en uh, anden amerikansk mm. soldat, og jeg lægger også mærke til, hvad han lægger mærke til. Mm. Som, uh, det her det er smadret ved loftet her. Mm -hmm. um, smadret her. Her omkring døren. Ja. Og det her døren er åbnet op. Det er uh, også, at nogen har brækket det op. Det er højst sandsynligt en, uh, en lille uh, hvad hedder det, det blev sat derhen for ah, døren okay. var låst, og det ja. sprang i luften, og derfor er det her del af loftet også lige faldet ah, sammen. Ja. Så igen, det her er ikke rigtig nogen kampe. Det er ikke på grund af mm. kampe, det blev smadret, det er på grund af, at de skulle åbne den her dør ind til mm. det her værelse looking into a more secluded area. And the lighting here is out, so we're using flashlights. We're now, as you can see, in an MRI room. Så det går ind i den MRI, og en af grunde til uh, sådan et rum som MRI er, at den er meget, den er meget stærkt beskyttet jo, fordi MRI yeah, yeah maskinen har uh, ekstrem magnetisk. Ja. Yeah. Magnetisk, ja. så den er, den er ekstremt meget beskyttet. Yeah. Så so, man siger, hvor oh, højt det er også et godt sted at gemme våben. for yeah. MRI yeah. I don't know when this was used the last time. I don't know when it was used the last time but it is definitely an MRI machine and if you follow me behind the MRI machine, I'll show you what our troops exposed just minutes ago. In military terms this is a grab bag. grab and go of a Hamas combatant. Det er en, uh, det er en um, stor, uh, hvad hedder det, en sportsrygsæk med sportstaske. Uh, yeah. Sportstaske. Sports If you zoom in and we get some light over here, what you will be able to see are is military equipment. There is a an AK-47. There are <laughs> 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 Hvad er der, hvad er der sjovt i det? Det er bare fordi, kan du se den der laser på hans finger? Ja, ja. ja, Så, så uh, den måde, de uh, bruger lys på, det er geværet på. Uh, Nå, no, de bruger uh, sigt. Uh, den her person. Uh, det for Nu ved jeg præcis, hvad der sker. Uh, Når uh, sådan en soldat, som det her, som vi mm. også havde, så har du. Uh, hvad hedder det? På dit gevær har du en sure fire, sådan en kæmpe stor lygte. Det er ekstremt som yeah. går i en mørk rum. Uh, og så er der sådan en laser på den også. Mm. For hvis du går ind i en nærkamp i en lille bygning, så kigger du igennem din sigte. Yeah. Ja. Du bruger bare den laser. For der la la laseren rammer, der kommer skud også ud. Ja. Yeah. Så, så den måde, der står en person der peger faktisk med sit mm. gevær, lad det gevær yeah. i det der område for lyset. For, for mig det er det bare lidt sådan, det ser lidt fucked ud. Ja. Yeah. Ja, det, er det, det er det første, jeg har lagt det. Er. Uh, there are grenades in here, of course <laughs> uniform, and all of that, this was hidden very conveniently, secretly behind the MRI machine. Ja, yeah, men det kan han jo bare sige. Jamen, ja, det, jamen, det og det, det, tror jeg rent faktisk er der. Mm. Jeg tror rent faktisk, er, det, er fundet, og ja. det er, den der med en taske af den måde, man gør det på. Men, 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 du siger det jo også fra starten, altså hele viben af videoen er jo også sådan, det er super propaganda det hele, ikke? Ja. Super godt produceret, og også, han lægger ud med, at altså, vi klipper ikke i det her, så du ved, at det er her er 100% korrekt og sket, og der er ikke, bliver ikke censureret noget det virker jo altid lidt fishy, hvis du har brug for at sige... Eller tegne det billede. Det er bare lidt John Gerrits advokat her. Ikke? Ja, ja, ja. Altså, yeah. Ja. Men, altså, og, og for mig er det bare sådan, okay, du får en bag derhen, den er sikkert blevet brugt. Mm -hmm. Det tror jeg på. Det, yeah. det tror jeg på helt sikkert. On the other side, we found a backpack with what appears to be very important intelligence, including a laptop, and we'll show you that momentarily. Let's go see the next room. So we're still in the MRI center. The backpack was found in here, and it was also hidden behind the MRI machine. As you can see, the rest of the equipment here is proper hospital equipment, right? Bandages and medical gear. Uh, it seems as if there's no real shortage because there's a lot of equipment here. But we'll leave that for another discussion. Ja, det er da også lidt træls. Men okay, det er jo okay, det, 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 det noget andet materiale, de mangler. Sig. De har ikke brug for medicinsk øh, hjælp, fordi de har alt det her yeah. medicin... Øh, altså, det er bare bandager, og ja, ja. det er jo ikke medicin. Du, det, jeg kunne ikke se nogen antibiotika i hvert fald. Nej. Det, nej. det er også det, det behøver han ikke sige på den måde. Men, kan, men, men igen, jeg forstår ham også godt. Han... Nå, han er jo i krig. Han er i krig, altså, han, er i krig. Ja, han er i krig, der. han. han så han siger han, bare prøve at se det her ting, prøve det de gør, og han er sikkert hans soldat, er blevet ramt af ja, ja, ja. forskellige uh, områder. Jeg ved med det, der er nogen, der er blevet slået ihjel omkring det, at ja, ja. Gøde, der hospital, på grund af det her maske-krig, der har været der. So let's go see weapons and other prohibited items. Ja, jeg elsker, at han kalder prohibited items. <laughs> det er forbudt. As we walk through the main corridor here, Our troops did a preliminary search of the area. We tried to uncover the cameras, but all of the cameras have been obstructed. You can see there's black uh, tape covering it. Mm. And when our troops opened this uh, closet here, which is in the main part of the clinic, this is what they found. a masser Sports uh, uh, tasker. Fordi det det man got i en bevægelse som Hamas, og de gjorde det mm. også i Irak, og de gjorde det også i Afghanistan, var at krigerne havde, altså det er sådan, man gør det på. Du har en, du har en rygsæk, klar til at tage på, og mm. tage smidte tøj af igen, hvis du ikke vil kæmpe længere. Nå, no, okay. Altså for at gå Med det under, un undercover? Men nej, men det er civile jo. Det er, det er, det er måde, krigen går på. Du tager hurtigt der, du, har, du tager et gevær, tøj mm. på, og det her. skyder hvis du flygter væk igen, så er det hele af, så er det civile tøj på, og så går ud igen. Okay? Ah, okay. Du skifter tøj hele tiden. Ja. For det er den måde, du må ja, ja, ikke skyde på det det, på. Det er også klogt. Det er også meget klogt. Ja. Men det er, igen, faktisk går jeg og gør det, er det faktisk imod krigens love. Men, ja. ja. lov er til et punkt, til du kan overholde det. Jeg synes, de der lov i krigen, de bliver brudt hele tiden i alle krige. Ja, det gør det jo. Ja. Forskel... Forskellen, er jo, at øh, øh, ja, ja, for mig er det, at at de prøver, det virker stadig ikke som om, Israel prøver at lade være med. Altså igen, de kunne bare bombe det her i stykker, mm. de kunne have taget kampen herhen Jeg synes, at, det, at øh, hvis, øh, hvis Hamas bruger det her hospital, så sætter det også civile hospitalet i far. men øh, Israel mm. har ikke bombet det i stykker. These weapons have absolutely no business being inside a hospital. The så jeg, jeg var lidt fremad af for det, det, yeah. det hele er bare, yeah. at han viser yeah. flere kasherer af, af, yeah, af... han viser at, flere eksempler på uh, det, det kontraband con i... Uh... Og så til sidst viser han det der... Uh, uh, hvad hedder det? Til sidst viser han det der computeren, der også er der. Nå oh, ja, det er rigtigt. Og så viser han, to at det er, og det er en radio, og det er, uh, hvad hedder det, en computer, der er der. Det er for mig, og det er der, man siger, hey, det er bevis for, det her det er en Hamas hovedkontor. Ja. Det er for mig, det beviser hele vejen igennem her. For det er israelsk propaganda, mm. ja. det viser mig, at Hamas har brugt det her sted. Det er ja. gennemvåben, gået igennem, selvfølgelig har de det. Det ser ud som om, det er sket efter hospitalet lukket ned. For det andet er for mig, det beviser også for, at det er på ingen måde hovedkvarter. Mm. Fordi det eneste, der er der, det er en computer og en radio. Hvis det var ja. Hamas hovedkvarter, så er der masser, det må være masser af flere radio, flere ting, flere, større våben og det hele ting. Så for mig viser det to ting. Det er ikke en Hamas hovedkvarter. Jeg tror, det er blevet kæmpet rundt omkring omkring området, og Israel har ikke gået ind i et hospital med, med patienter og civile mennesker og skudt som rundt ja. omkring sig. Så synes jeg, at man skal tage sin betragtning, når man står og kigger på alt det her materiale og tænker sådan noget. Hvem har ret? Hvem ikke har ret? Hvad mm. det, der sker i virkeligheden? Uh, er Israel bare åndaget og bare dræber så mange civile? Nej. Er Israels mål at uh, gøre Gaza til en del af Israel? Det tror jeg faktisk ikke, det er. Det her det er en ren propagandakrig. Så hver mm. eneste gang, du får de her oplysninger, lige tænk er, det bare rent ondskab? Hmm. Giver det mening? Uh, fordi det, det, er så nemt, det, er så nemt, at lave... Jeg kan lige gå tilbage på, på, på videoen der, ja. det uh, han siger, han finder den der computer, eller hvad? Hmm. Ja. Uh, uh, hvad siger han? Altså, siger han noget bestemt om det, eller? Uh, han, han siger... Oh, uh, jeg kan lige høre. They thought would be a good place to... Uh, and the last item, which i'm sure will be very interesting to uh, analyze is a laptop we found it in the mri room this is how the laptop looks i don't know who it belonged to but now it is being analyzed by our intel people tactical radio communications which we will analyze lots of disks <laughs> <which> <laughs> <will> <laughs> be analyzed. and a computer which at first glance already provides a lot of incriminating uh, evidence Ja, okay. Han, og det er bare det, ja. det der en computer der er der. Jeg tror 100% tror, det her Hamas. Jeg tror, det og den der CD-ROM at gøre rent faktisk. Jeg tror endnu mere på det her Hamas-ting, fordi det er en ja. god måde at det uh, dele information uden at skal gå over nettet. Ja, ja, 100%. Uh, yeah. Det er sådan analog, vil jeg næsten sige. Ja, sådan, ja, uh, det kan altså, brænder de nogle mixtapes, tænkte jeg lige. <laughs> <laughs> præcis. ja, præcis. Det gør det sikkert også ja. uh, nok uh, nogle uh, coole uh, sange herhen fra... Ja. Nej, jeg kan ikke lide... det. Uh. <laughs> uh, men, men det Ja. Det synes jeg, når, jeg, når jeg ser en person sige bare sådan, hvordan kan det, det krigsforbud, så gå ind i det her øh, hospital, og hvordan det her, mange ting, der er måske ikke øh, så lige til. Ja. Og, øhm, Men det er det, der skaber overskrifter, hvis du hører hospital og bomber. Altså, det, det, det er jo det første, du tænker på. Du tænker på, der ligger øh, patienter, der ikke kan bevæge mm, sig, og mm. de dør jo, fordi de kan ikke flygte. Og det dør jo også folk der skal ud fordi det, for det skal tage ud en respirator, er dit, ikke fordi, men bare for, hvad er indemålet? hvad prøv ja. jeg forstår det godt. Og det er fordi, jeg skal måske også, næste gang måske, sætte det op til at forklare igen, det kan jeg ikke lige tænke på, men men opslag som det her, det kommer at vise sig fremad, hvor hende der, hun siger, der står, when you ask a right week, Uh, Right-wing Israeli how discriminately bombing the places where the hostages uh, are will get hostages back. Hun lader som om hun diskuterer med Israel's højere ving. Mm. og er sådan, mm, se jeg har ret. Og det det er sådan etter, det tager mig bare bare på grund af at for det jeg, første. Jeg, jeg, jeg tror ikke jeg forstår det der det der står, when you ask a right-wing Israeli how indiscriminately bombing the places where the hostages are will get the hostages back. Ja. Yeah. Og så sidder hun og... okay, yeah, yeah, hun, jeg, hun, at, siger, hun ser, smukke ud, ikke? Smukke ud, ja. ja. for det første tror jeg, at hun har snakket med en højre wing. Hvorfor snakker man højre wing? Ja, er hun højre, højre wing? Nej, nej, hun eller er, venstre. er, er, det, hun, er, er hun, der kigger på... Uh... ja, hun er på uh, siden. Hun er på Palæstinas, ja. okay. Ja. For det første, det er igen... Du skriver noget, der ikke passer indiscriminately. Yeah. Yeah. Det, det tror jeg ikke på. Har du ikke et højt men ikke kan gøre noget, gør jeg ikke. Du, du, du laver en argument, som er så nemt at lave. Du får yeah. sikkert likes på det. Yeah. Yeah. Men du, du du giver også ikke noget mere information. Du giver bare sådan en, prøv at se, jeg har ret omkring det her ting, som jeg synes er yeah. så ubrugeligt. Det, det ligner næsten det her billede af Dan Jørgensen. Der, se, <laughs> jeg hader jeg havde Dan Jørgensen. Hans ansigt og hele hans Fucking store, grimme store, mm -hmm. kæmpe hoved. Undskyld, øh, store hoveder kan også være fine, øh, tyske team. Men, øh, har jeg et stort hoved? Jeg har faktisk et stort hoved. Du har et ret stort ja, hoved. Ja, ja. det er sådan når du kigger på det, du ligner, du ligner en meget, meget pænere version af Dan Jørgensen. Nå tak, men der skal du, heller ikke meget til, tror jeg. <laughs> Stadigvæk, du har. Han er det der, prøv at se. Dan Jørgensen siger, vi må kun stå sammen om at hjælpe det civile i ja, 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 okay, Dan Jørgensen. Ja, okay, hvad er det, du, hvad er det, du bringer, udover at du bare kan gøre det selv mere populært? Ja, men det, det har du helt ret i. Og det er det, der er det ulækre ved den her konflikt på de sociale medier, at folk bruger det jo for at... Altså, Dan Jørgensen prøver at fiske stemmer. Ja. Og influencer bruger det til at få flere likes og tjene mere penge på det her. Ja. Og det er fucking ulækkert. Og, og, og jeg tror også rigtig mange folk er ikke er engang så kyniske, de tror, de siger det rigtigt ikke alle influencer, men Jeg ja, ja, tror, at de siger det rigtige, og ja, ja. de tror, at de har ikke tænkt den næste tanke, hey, how, det der med, at hun skriver, how discriminately bombing hjælper. Ja. Men så, så vil jeg gerne have til den næste tanke, måske det ikke, du, du siger indiscriminately, er, mm -hmm. uh, du kommer til at lyde, du det gør det så nemt for mig uh, mod at kommentere, for ja. det kan jeg sige, at de passer ikke. Ja. Så kan jeg tænke, hvorfor det hjælper, eller ikke hjælper, men hvorfor, Hvorfor er det, det sker? Du kan stille hmm. spørgsmålet. Ja. Den anden side Du kan også stille ja. spørgsmålet til dig selv og prøve at forklare dig frem ja. og finde ud af det for at tage den næste skridt. Eller hvis du ikke kommer bringer på ny information, så lad være ja. med at men, sige noget. Men jeg tror Instagram eller generelt sociale medier, det er bare altså, det er virkelig dårlige måde at få nogen information omkring ja, rigtig mange ting, selvfølgelig, fordi dialog er ikke hardcoded ind i de der platforme. Det er altid kun en monolog. Men det er krigen, der er gået på. Den her ja. krig er ren propagandakrig. Ja. Det handler om sidste ende. Øh, det er den krig, bliver vundet. På ja, ja. hvor meget vi hader den, den ene, ene eller den anden ja, side. Ja, hvor meget vi tror mere på den ene side end den anden side. Ikke? Og, og, og lige nu for mig at det ud som om, at Israel er ren ondskab. Ja, ja. Og, det, og for mig at sige, det, det er masser af grunde til, at det er faktisk ikke det, det sker. Øh, på samme måde, den anden sides grund til at være sur over Israel, og mm. en masse ting, der skete, de har en ren grund til det. Jeg ja, har aldrig tænkt på palæstinenser, der også er sur på Hamas, men slet ikke tør at sige det. De kan ikke sige de det. Kan, de kan ikke sige det. De kan ikke sige det. Ja. Og, det, og, og ja, jeg gad godt, øh, ja, det, når, man, når man snakker omkring, du skal, hvad hedder det, own krigsforbrydelser. Jamen, for mig, det første person, du kan sige det, du skal sayes, own, det, er din egen side. Hvis du har en side. Mm og det synes jeg ikke det bliver gjort nok omkring det ja. øh, hvis overhovedet så bliver det brugt som men i gjorde jo det her så er det der så er offensiv, det jo klart I at, at det. det her sker så ja. og, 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 altså det, så fortsætter ja. det jo bare uh, ja det er fordi jeg, jeg tror jeg tror nu nu prøver jeg sådan at sige min løsning jeg har ikke en løsning på det selvfølgelig <laughs> men min, jeg tror Israels uh, fremtid og palæstinens fremtid hænger sammen på den måde. Det ene måde, eneste måde, det kan lykkes på for Israel, er, at det, det kommer en succesfuld palæstinensisk stat. Mm. Det minder mere om Israel, end det minder om Syrien. Ja. det tror en du. En økonomi, der fungerer. Jeg tror også, det er, hvis man kunne. Hvis, og jeg tror meget stort problemet, at det har svært ved at lade sig gøre, er på grund af Syrien, de arabiske mm. lande, Iran, der har løst denne konflikt bare ja. kører videre og videre og videre. Og det er en ny diskussion, man måske. Ja, men det er det. Men det, det jeg, siger, jeg ja. tror. Jeg tror aldrig nogensteds at sig gøre uh, før de lande rundt omkring den. For, for Israel skal overleve, at de ikke ser Israel som det onde. Så derfor mener jeg også bare, at udover at krigen skal være kort, så er der også meget vigtigt for hvis jeg vil, jeg vil ikke have, at den her krig var for evigt. Det, det er rent faktisk, at det skal slutte så hurtigt som muligt. Altså, det, mm. jo, jo hurtigere det, det her konflikt, for de, de, de går begge sider, det går det bare sværere og sværere at finde fred sammen jo, ja. for de hader hinanden. Men, det gode er, vil jeg sige, bare det så slutter på en god måde, mm -hmm. det er lykkedes før. Det er lykkedes før? Bosnien-krigen. Bosnien. Mm -hmm. Der findes en del af Bosnien, som er serbisk, som er bestyret af serberne selv, internt, mm -hmm. men en del af Bosnien. Ja, altså sådan et autonom, autonomt område. Og autonom, men de, de har dræbt ja. hinanden det de, de har ladt sig at gøre. Ja, ja. Alting ender, det kan der sig at gøre. Så det er bare problemet, er, at vi lader som om, den her konflikt, sådan, der er altid været krig mellem os, det mm. passer ikke. Det kan ikke løses, det passer ikke. Vi er alt for øh, pessimistiske. Ja. Men øh, øh, Man siger til, hvad hedder det, det der råb, man siger, Palæstina, det hele er tilbage, eller så er der ikke noget fred. Jeg tror, det bliver nødt til at forklare, det kommer aldrig til at ske. I får aldrig noget det hele tilbage igen på samme måde som uh, Danmark får ikke fået skåne tilbage igen. Den får fået England bar, tilbage bar, igen. Bare vent, bar vent. Alt det her ting. I får ikke dansk tilbage igen, tyskerne. Ja, det er okay. <laughs> Alt det her ting, ja. passer på. Det, er, det har været uh, lande, der er blevet delt før, og ofte er det, noget Tibet Dan... bliver aldrig selvstændig igen. Det ved jeg ikke. Xinjiang bliver aldrig selvstændig Det, Det kan vi snakke et andet og tanke omkring. men, uh, der er også en forskel, hvis du indkommer 4 milliarder med en kæmpe her, og du gerne vil være selvstændig med som 20 millioner mennesker i Nordvestkina, end hvis du er sådan et lille land som Israel. Og Altså, jeg tror, det er størrelsesforholdet. Ja. Men det for, ja, vi kan tage en anden Ja, det kan vi tale det kan vi snakke om. men men, men det, kan sagtens lade sig gøre. Det handler omkring også, at hvad de, øh, skal også at kende, hvad situationen er. For det, for mig, tror jeg, at normalt løser man problemer ved at øh, indgå aftaler. Mm. Det er prøver man på, fordi jeg synes, at krig er dårligt. Øh, jeg ser det som at spille poker. Yeah. Jeg kan forklare det bedst måde poker. Hvis, vi, mm. hvis de folk, der er rigtig, øh, rigtig gode til poker, så er det sjældent, det ender med, at man ser alle kortene. Ja. Yeah. Alle højst kommer det flop, og så er der en, der har yeah. sat sig mere end en anden, yeah. kan mærke, at I du er stærkere end mig. Ja. Yeah så Men vil du er god til at bluffe, selvfølgelig, ikke? Bluffe, ja, præcis. Ja. Men hvis du går men det er dårligt at bluffe, hvis, hvis du bluffer. Ja, hvis du bluffer og har 3 og 7 unsuited på ja, så, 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 så prøver du også for ja, den anden ja. til at smide sit kort væk, jo. Du vil ikke have alle, du vil ikke have alle vist sin kort Nå, fra. ja, på den måde. Ja, det er rigtigt. Det er det, med ja. Mere. ja. Du, du, vil faktisk undgå, mm. alle, at du, også hvis du har det gode kort, vil du faktisk undgå, du vil he mm. næsten hellere have, at, ja. at den anden ikke bliver heldig, og du taber det. Ja. Uh, det er en normal forhandling. Mm. Krig er, at du viser kort frem. Og det er gået året ind. Ja. Og det, det vil folk også i poker gerne undgå, de rigtig dygtige vil mm -hmm. gerne undgå det, de vil gerne spille mere på hinanden. Ja. Men hvis kortene frem er faktisk den i sidste ende den, den løsning, det kommer til at ske, hvis vi begge ja. vælger det. Så, så en gang imellem kan man sige, hey, jeg kan se, Israel har faktisk ret gode kort til de områder, som i dag bliver kaldt Israel, mm -hmm. det sted, der er elekteret. Jeg kan faktisk på ingen måde se, hvordan I får den tilbage igen. Uh, det er Israel uh, uh, de Palæstina Som er Gaza uh, Vestbred. Israel Det ser aldrig sådan ud Som om I kan gøre det Med det kort mm -hmm. der står på bordet I kan selvfølgelig gå over den Begge to Og så er der en krig indtil Men den krig ender med Israel forsvinder Tror jeg <laughs> yeah. I det lange løb Måske det korte løb uh, yeah. de første par kort Du går frem Så får Israel bedre mm -hmm. kort I yeah. det lange løb Har du mistet den Så du, yeah. det, det handler så omkring Fordi dine blinds Bliver et op din er blevet et op. Ja. Så øh, og, og, og øh, jo længere tid krigen eller poker spillet fortsætter, jo flere kort kommer frem. Ja, ja. Og flere og kort flere fra. Skal Du lægge. Flere blinde skal du lægge, og flere mm -hmm. kort for øh, hvad hedder det, øh, palæstinenserne, eller det arabiske sag. Ja. Så, så det, det, er en blanding at, det er det, jeg ser, at øh, Rusland tænkte, har, jeg, har, jeg har kort nok jeg vil gerne gå all in, for jeg tror, min call er god nok. Ja, eller de har nok rebuys. Nej, men det tror jeg god nok. Så kommer floppet, og så er, hvad hedder det, de havde A-konge Rusland, og, A-konge det er Anakonikova, ikke? Anakonikova, AK-47. Eller AK-47. Ja, og så har, hvad hedder Ukraine 5-7, og på floppet kom der, 2-5'er. Ja. Og nu står vi i den situation, 2 Gå Går vi videre, Altså, det, mm. det er faktisk på den måde, der går gået videre. Okay? Nu mm. ser det ud, at Ukraine vinder. Yeah. Men vil Ukraine godt satse på, at der kommer en, yeah. en et s eller en konge, eller noget, der giver yeah. rent til en flosch. Og det er på samme måde det her, det er i sidste ende, øh, og, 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 og folk taber deres penge. Og det betyder, yeah. at det taber deres befolkning, yeah. når, når folk går yeah. all in. Og det handler om at undgå all in. Det er også derfor, at uh, uh, når man nu prøver at forklare det endnu mere, hvis mm. det er også derfor, at det er vigtigt, at vi har gode kort altid. Mm -hmm. Det er også vigtigt at vise hvad for hvem kort, man har. Uh, så det er også, uh, derfor hvis eller, det er Europa eller USA eller Israel eller noget, at de stater, hvis, lad os sige os, ja. hvis uh, NATO har uh, to, vi skal altid have to S'er hele tiden, synes jeg, ja. Så Rusland ikke tør. Yeah. Hvis vi begynder at lade ikke gå op i, hvor yeah. meget vi producerer vores s'er, yeah. så tænker, hvad hedder det, Rusland med deres knægt dronning, at de kan måske yeah. gå all in og vinde over os. Yeah. Så det er, meget vi, vi producerer det, og det er også vigtigt, at vi viser den. Yeah. Jeg har to s'er lige her i hånden. Yeah. Lad være med at angribe mig. Så kommer det aldrig, en du går ind. Vi kommer aldrig til at miste noget. Vi har bare blindsene, og så går det videre. Yeah. Men hvis bliver svag nok, så tager de andre og hey, yeah. vi tør godt gå ud ind. Det er også en af tankerne at forstå hvorfor. Israel, de kan ikke tåle nogensinde at tabe en all-in. Vi taber én gang en all-in, så er de tabt for evigt. Ja. Derfor er det militær så styrke. Derfor er det angriber så fucking hårdt. Ja. Og, øh, og det er derfor, jeg tror, at palæstinenserne ja, og, og, og Hamas og alle de her ting, de, bliver, de giver aldrig sådan op, fordi i det lange løb, ja. så skal de nok få gode nok til de vinder. Ja. Det er den bedste måde, at næsten måske beskrive det ja. på. Um, jeg synes, det er en meget god analyse. Ah, tak. Og, og Annel Ja. Åh, oh, det er forkert. Sådan! Sådan. Fred i Fred. verden! Med en bombe til sidst. Med en bombe til sidst. Sådan. Har vi... Øh, så hvad er Det, det var jo optaget næsten en time og 40 minutter. Ja, men det tager altid så lang tid at løse den konflikt, jo. Vi skal kunne gøre det på kortere tid, så har jeg gjort det, men det tager ja, den tid. Ja, hvis I stadigvæk øh, lytter med, så tak. Tak. <laughs> og, og jeg elsker folk. Jeg elsker folk. Hvis du tror, det kan løse det her, æ, æ, hvad hedder det, æ, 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 så, så er det for dum. <laughs> så skal du læse mig omkring det. Og så har jeg, men jeg er ikke for dum. Jeg har lige løst det her. Så jeg venter bare. Nobelprisen. Også ja. to. Ja. Også to. Vi skal have den. Jeg må også være... Du er en del af det her. Du stiller spørgsmål, Ej, fedt, og du kommer ja, med... Ja, ja, ja. ja selvfølgelig. Så jeg er ikke en egoist. Jeg beholder pengene. Jeg beholder ja, et ja. en million, et jeg, kan million det på, jeg kan skrive det på mit CV. Du kan skrive det på din CV? En ja. Tysker er bundet. Ja. ja. Det, jeg har det er det. længe siden, tror jeg. Er det det? Ja. Hvem er det? Harry Kissinger, den sidste, der har fået det jøde øh, tysker. Han var tysker du er ret du er sikker på. Ah, da, da, da. han var jo amerikaner, ikke? Ja, han var født i Tyskland. Så flygte han Nå, på hvad? grund af holocaust. Nå, okay. Nå, og så, det er vist, det er jeg er ret sikker på, at han har flygtet på grund af holocaust. <gørgås> så har mistede den. Nå, det kan ikke Og så øh, fik han det på grund af... Henry Kissinger. Han har han, han, han måske fået det en eller to gange. Han har fået det i hvert fald for Vietnam-Paris-aftalen. Ja. Øh, pa, ja, okay. Så jeg ved ikke, om han har også fået den for Camp David-aftalen. Ja. Sådan er det jo bare. Ja. Tak. Uh, jeg, jeg glæder mig til at få uh, Fredsprisen. Uh, tyske team skal også have Fredsprisen. I kan gå ind på uh, hvad hedder det uh, på Patreon og støtte os. Men i sidste ende synes jeg, at I skal gå på uh, uh, Nobels hjemmeside og nominere MVP for Nobels Fredspris. Det skriver jeg under på. Hvis vi får den nul Patreon, vi behøver ikke have Patreon. Nej. <laughs> for så kan vi løse den ene konflikt for den anden. Det er vores service til jer. Sådan, så gør vi det. Tak for at I lytter med. Ja, tak igen. Vi lytter ved en anden gang. Det gør vi. Hej. Hej.